nogen, de ved bare, at jeg skal bare være fodboldspiller. Jeg har ikke lige kunne se, du ved, hvad skal jeg lave i fremtiden. Jeg er spændt på, om um, alle de bilmærker, vi kender i dag, kommer til at være her i fremtiden. Så jeg står lige pludselig og brænder 20.000 kroner af om måneden, bare på det ja. der, og det er uden benzin, og det er, ja, ja, ja. det er bare... Bare ved at have dem holdende. Hvis jeg havde brugt dem på aktier, hvor mange penge <laughs> tror du så ikke, jeg har haft i dag? Folk tror jo, at hvis de ser 5 Sekunders klip, så ved man alt om Mark, eller så ved man alt om Daniel nu. Hvad er de bedste råd, der sidder nogen ude, der hverken har aktier eller noget som helst investeret, men de har, lad os sige, en... Der en 40-50.000 kroner og have det sjovt med lige nu. Første gang, jeg fik øjnene op for Daniels pengetips, var tilbage i 2019, da jeg dengang fik en større interesse for aktier og investeringer. Daniel er uddannet civilingeniør, men i 2020, og jeg quoter lige Daniel her, valgte han at forlade hamsterhjul og gå all in på hans passion, hvilket er at give gode råd til andre igennem hans videoer, hvis du ønsker større økonomisk frihed, eller bare vide mere om aktier og investeringer. Daniel har opbygget en YouTube-kanal med mere end 67.000 subscribers, og han er førende inden for sit felt med hans hjælpende videoer om aktier og investeringer og meget andet. I vores samtale der går vi igennem Daniels rejse på vej mod økonomisk frihed, vores tanker om aktiemarkedet og investeringer, og så også om nogle af de fejltagelser, både Daniel og jeg har lavet her i livet, og hvad vi har lært fra de fejltagelser, vi har lavet. Der er en stigende tendens i verden og i Danmark med flere mennesker, der er blevet selvstændige, og mange mennesker, der ønsker at blive selvstændige. Er du selvstændig, eller ønsker du at blive selvstændig, så er det med et smil i stemmen, at jeg kan fortælle dig, at dagens sponsor af podcasten er Dinero. Det fortæller jeg mere om senere i podcasten, men for nu, rigtig god fornøjelse. Jeg, jeg så inden, at du kom ind, så har du været med i, i et par podcast. Ja. Det har men det, var, det er sådan nogle rendyrkede økonomipodcast, ikke? Det er det faktisk, ja. Jo. Som regel, nogle gange kan de godt gå lidt sådan ud og spørge lidt til mig privat eller sådan noget, men, men det er næsten altid inden for formatet økonomi, ja. Eller sådan aktier eller sådan meget, kun i den kasse. Jamen der er også, altså det er jo, det er jo blevet populært meget her, især efter corona, synes jeg, med, med aktier og mm. ø, økonomisk frihed og økonomisk uafhængighed og så videre. så synes jeg bare, at det er sprunget ekstremt i luften, ikke? Jo, det altså, er, det er det. Jeg tænker, du også er kendt med, hvad hedder han... Er det Graham Stephen, han hedder? Graham Stephen. Graham Stephen, ja. Yes. Uh, ja, Han du vel uh, kendt med over i sig. Jeg tænker også, at det har det været en inspirationskilde for dig? Ja, det var været en kæmpe inspiration. Jeg sad jo faktisk, jeg vil sige, han er nok den primære motivationskilde for, at jeg startede dagens Penge Tips. Mm. Uh, jeg sad og så en hel masse af Graham Stephens videoer. Og uh, for det første synes jeg, det var fedt, fordi han snakker om økonomi og aktier. Men det der faktisk, der hvor han var en kæmpe inspiration for mig, det var, at han delte en video, hvor han sagde, at han også i mange år havde drømt om at lave YouTube men han følte, han var ikke sådan den rigtige til det. Han var Nej. sådan, ligesom mig, sådan en introvert person, og du ved, han kunne godt bare lige sidde og nørde med sine ting, og han tænkte, du ved, jeg kan ikke blive en YouTuber. Mm. Øhm, og han forsøgte at købe nogle YouTube-kanaler og lave alle mulige ting, men så lige pludselig, så begyndte ja. han bare at optage videoer med sin iPhone og sådan noget, når han var ude som ejendomsmaler. Og det var, det var en af de videoer, hvor det sådan slog klik for mig og sagde, okay, han har haft de samme tanker præcis som mig, jeg tænkte også bare, at jeg er sådan en nørdet, introvert person, der er ikke nogen, der gider at se mig på YouTube. Men hvis han kan gøre det, så burde jeg vel også kunne gøre det. Og så, så begyndte jeg egentlig kort efter, at jeg så den video med dagens fingertips. Ja. ja. Men den har ikke... Der var jo og kigge på den i... Uh, jeg var inde og nødte din kanal lidt, Daniel. Ja, ja uh, og, og, der var ind der og kigge på din... Din, din kanal, så har du jo ikke startet den ud som Daniels penge-tips. <laughs> jeg så en masse vægtløftningsvideoer, og yes. nogle vlogs og lidt af hvert. Og så lige pludselig, så dropper du en, en video omkring ja. penge, og den får så rigtig mange visninger. Åh, oh, uh, det var faktisk meget sjovt, hvis man kigger analytics på den video. Mm. Jeg tror, at den første dag, der fi... hvor mange visninger tror du, den fik? Den første dag, eller den Bro, første det måned, an på mange... måned, eller? Ja, det ved jeg ikke, fem måneder, eller sådan noget. Ja, altså jeg tror den fik, jeg mener det var 14 visninger den første dag, okay. og så tror jeg på en måned fik den måske 100 eller sådan noget. Men det er jo meget sjovt, den video den første jeg lavede om netop økonomi, det er jo faktisk en af de mest sete på min mm. kanal i dag. Jeg tror den er sådan en top, top 5 eller sådan noget, 70.000 visninger, som er virkelig meget på for, for min kanal. Ja. Ja. Så det var, det, var, det var ret sjovt, at ja, det, så der, der gik også noget tid før det begyndte sådan at folk begyndte at interessere sig for økonomi, mm. ja. Men hvordan hvordan starter det, altså, øh, altså fordi lige pludselig skifter du bare din vibe på din kanal, har det altid været planen, at du skal lave øh, videoer omkring øh, penge og investeringer? Nej, jeg tror generelt for mit liv, jeg, øh, jeg har sådan altid, øh, altså jeg er, bare, jeg er sådan en person, der følger mine interesser, det jeg synes, der er fedt at lave, øh, og først... Når det gælder uddannelse, der er jeg sådan aldrig vist, du ved, at nogen de ved bare, at jeg skal bare være fodboldspiller eller sådan noget. Jeg har sådan aldrig haft sådan en drøm, nødvendigvis, eller tanke om, jeg har ikke lige kunne se, du ved, hvad skal jeg lave i fremtiden. Mm. Men jeg har altid interesseret mig for f.eks. tal og økonomi, altså kommet, og så er kommet også sådan ret meget tidligt i mit liv faktisk, men jeg har sådan bare, jeg har gået den vej, det der har drevet mig. Så altså det er også derfor, min YouTube-kanal, du kan se, du ved, først var det træning, det gik jeg virkelig meget op i. Mm. Så på et tidspunkt, ja, så, så, blev det mere sjovt at lave lidt vlogs, og, og så lige pludselig var det rejser og sådan og, Altså alle de ting er stadigvæk noget, jeg interesserer mig for i dag, men jeg har aldrig haft en plan om, at du, jeg skulle bare være kæmpe øh, rejsevlogger, eller sådan, jeg har jo egentlig bare fulgt det, der interesserede mig, og så kunne jeg selvfølgelig se <laughs> med økonomi, som var jo den femte, sjette, øh, ting, jeg prøvede på min YouTube kanal at det fungerede og så øh, så holdt jeg fortsat bare med det der fungerede så valgte du bare at, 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 at ja ligesom blev ved med at, at uploade de her videoer omkring primært aktier ja, altså til at starte med meget ikke? primært kun på aktier ja, ja. Hvad, altså hvad er det der har tiltalt dig så meget ved ved, ved aktier altså hvorfor, hvorfor lige fordi der er mange former for investeringer det snakker ja, du om i ja, de det, det nu men, er... men hvad hvad er det lige med aktier der gør det fedt? jeg tror bare for mig der er Jamen altså aktier er jo en af de sådan, det er jo en af de mest kendte investeringsformer så det var også det at kan man sige det var den vej jeg kom ind til investering det var var gennem aktier øh, langt tid før jeg egentlig også så Graham Stephan mm. øhm, så så det var jeg det var det jeg sådan blev bekendt med og så så tror jeg også at aktier passer sådan ret godt ind i mit liv eller sådan det det er meget nemt at have med at gøre øh, du har lige vist mig i din portefølje, mm -hmm. det er jo bare lige frem med smartphone, nå, det er min aktie, det er mine investeringer, okay. Yes. Du ved, altså det er jo super nemt at have med at gøre, jeg kan godt lide at, at have en masse frihed i mit liv, så jeg gider ikke at øh, du ved, have en eller anden investeringsform, hvor det kræver en masse plads, eller kræver en masse tid, eller, eller sådan, jeg kan godt lide faktisk at gøre det så simpelt som muligt, og, og det er det, jeg virkelig godt kan lide ved aktier. Der er tit mange, der spørger sådan, skal du ikke også lave ejendomsinvesteringer, og købe hus og lege dem ud og sådan noget, fordi jeg også har gjort det øh, en gang med vores med, med, househacket mm. med et hus. Men jeg um, synes bare, det der med, at man lige kan have sine investeringer i lommen, og uanset om det er 100 kroner eller 100 millioner nærmest, så kan du bare have dem på din smartphone ja, og have det, dem med dig overalt. Ja. Men sådan har det jo ikke altid været, fordi at, at, øh, altså det var første gang, at, øh, at internettet kom til. Altså jeg, ved ikke, jeg ved ikke, om du ved det, men hvornår var der sådan den første investeringsplatform på internettet? Ved hvornår det blev introduceret? Jamen altså, nu bruger jeg jo selv Nordnet, og hvad mm. er det? Er de 25 år gamle, eller sådan noget, tror Er de så gamle? Jeg. Det er omkring, tror jeg, 20-25 år. Ja. Så man kunne allerede investere mm. i, i 98, altså på, uh, på Nordnet? Altså på internet? Det kan også være, svært, ikke så... Altså, altså, men det, er, altså, det, er jo, det, er, jo, det er jo også det, der er så vildt, egentlig. Altså, mm. øh, sådan aktier har jo et par hundrede år på banen, men ja, man kan handle dem på telefon, det er jo, altså, det er jo kommet i vores, vores tid. ja. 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 Altså det... Og der er også øh, en populær app over i USA, ved jeg, og de fleste, de bruger det, er det Robinhood, den hedder, ikke? Ja, Robinhood, ja, den er meget populær, ja. Ja, og den, den, jeg kan huske, den blev kritiseret under... Øh, øh, hvor øh, GameStop-aktien, den blev ved mm. at gå op, og så bremsede de, at folk kunne blive ved med at købe det der, mm. og det fik den så til at crash. Mm. Øh, men det var ligesom... Det er, jo, det er sådan lidt et spil, den der app, der har jeg været inde og, ja. og, og ligesom se mig frem til. at Det er nærmest, det føles som et spil, den måde, ja. at den fungerer på. Ja, det vil jeg sige. Hvis der er nogen, der sådan lytter med, der er sådan nye til investering, så mm. der er jo, jeg tror, der er mange i starten, når man tænker aktier, så tænker de måske også nogle gange lidt på et spil eller på et casino eller sådan noget. og Jeg synes, jeg er ikke så meget for de der apps der. Nu er det heldigvis mest i USA. I Danmark er vi sådan lidt mere konservative, og der er lidt mere regler og sådan noget men når man sådan begynder at gamify så tror jeg, at der er mange, der kommer til at så netop brænder brænde nallerne, fordi så, så glemmer de lidt, at det er sådan det rigtige penge, eller det rigtige virksomhed, man investerer i, så er det bare, at ved, oh, jeg køber bare GameStop, fordi jeg alle synes, det er fedt, eller sådan noget. Og så, så hvis der er alt for mange øh, farver på ens øh, aktieplatform, og alt for mange notifikationer og sådan noget, jeg altså skal man måske lige øh, passe på, om det egentlig er investering, man laver, eller det er mere sådan lidt spekulation. Jeg tror, de har netop lavet den der, så det netop skal både føles, altså det er aktier, men det er også en, lidt casino, så det er lidt sådan mm. en men igen, det er jo USA, så de, de kan jo bare få lov til at gøre lidt, hvad de vil. Altså børsmælere som Nordnet, Robinhood osv., de tjener jo primært penge på, at folk handler derinde eller sådan noget. Mm. Så som regel er de jo faktisk heller ikke så interesseret i, at man bare køber nogle aktier og lader dem stå i 30 år, fordi mm. så er man jo en dårlig kunde. Så det giver mening for dem, at de gerne vil opfordrer folk til at købe og sælge, fordi det er forretningen for dem. Ja, hvad med sådan noget, som... Øh, øh, nu er jeg blevet... Jeg har set rigtig mange også øh, unge på TikTok og Instagram mm. og alt muligt, de har startet noget op, der hedder trading, øh, ja. hvilket jeg ikke... Jeg ved ikke så meget om det, men det er jo sådan noget med, at du skal sælge og købe på de rigtige tidspunkter, når du sidder godt live. Mm. Øh, har du sat dig ind i det? Lidt. Altså, nu er jeg jo uddannet civilingeniør, så grafer og kurver og analytics og data og sådan noget. Det, det, det var også faktisk også det, jeg arbejdede med før, at jeg blev selvstændig på YouTube ja. og med min kursus. Um, så jeg synes jo, det er spændende, men jeg er også meget sådan, øh, sådan lidt da, altså data og, og kan godt lide at kigge ind i forskningen og se, du ved, hvad virker. Og der ser man jo bare, at jamen, hvis man kigger på TikTok og i medierne, så kan det godt være, at man tænker, wow, jeg skal bare trade, fordi det, kan, det, det har en masse guruer og idoler at altså se op til. De trader, de tjener mange penge på det. Men sandheden er bare, at det er måske 1% af alle, der prøver, der faktisk over længere periode faktisk tjener penge på det. Mm. Så det er slet ikke noget, som jeg selv gør. Jeg har i starten af min investeringsrejse haft nogle, øh, en, en, en dyr læreoplevelse, hvor jeg købte nogle aktier og øh, solgte dem over et par dage, og sådan noget. det gik super dårligt. Øhm, så jeg er 100% det langsigtede, ikke noget mere siddet kortsigtet. Jeg overvejer, at jeg skulle lave et eksperiment med det, du ved, bare lave sådan en, en det ved at sige, en måned eller sådan noget. Nu tager jeg 10.000 kroner, og så prøver jeg at se, om jeg kan jeg daytrade. Også bare for at vise folk, du ved, hvis det går godt, så er det sikkert bare, fordi jeg er heldig. Og hvis det går dårligt, jamen, så er det det, der sker for, for mange. Det går meget sjovt. Men, men det er ikke noget at gør sådan seriøst. Mm. <laughs> så du, du kører ren øh, Warren Buffett-strategi? Øh. Øh, ja, der er nogle ting. Altså Warren Buffett er... Jeg, der er mange ting, jeg har lært at tage med fra Warren Buffett. Øhm, han har virkelig mange gode sådan, citater og guldkorn og sådan noget, altså fundamental viden, men bare der virkelig kan, kan, ændre ens syn på investeringer og penge. Øh, og selvfølgelig hans sådan, langsigtede tidshorisont, den er jo ja. <laughs> at rente, rente fik renteeffekten starten, når man er 11 år, og nu har han været 95. Øh, det, alt det tager jeg med fra ham. Men Warren Buffett, han er jo meget sådan øhm, value-investor. Mm. Øhm, og det er måske der er jeg nok lidt mere orienteret på på vækst og på tech og på på højere risiko end, end Warren Buffett. Og, og når du siger value interesseret, hvad hvad skal det så betyde? Altså... jo altså typisk når man kigger på på børsnoterede selskaber, så kan du have sådan noget som Tesla, Nvidia osv. så mm. Det vil typisk være nogle selskaber som der, hvor deres indtjening i hvert fald forventes at stige rigtig meget i fremtiden. De er stadigvæk relativt nye eller sådan i deres opstart på en måde. Mm. Så har du selskaber som Coca-Cola, eller du ved andre, f.eks. amerikanske selskaber, som er 100 år gamle. Og du ved, jamen, sådan noget som Coca-Cola, at ja, de vækster der også. Men det er jo ikke fordi, man lige pludselig forventer, at Coca-Cola om tre år har en, øh, en selvkørende Coca-Cola. Der, der sælger en hel masse, eller du kan tage analogien til selvkørende biler, eller sådan Det er ikke fordi, at Coca-Cola mm. måske kommer til at disrupte en industri. Det, mm. det er bare en god, solid forretning. Um, så det er mere sådan de her gode, stabile forretninger, der giver et godt udbytte, men det er ikke sådan, at det lige kommer til at tit om tre år. Mm. Ja, det er sådan en value. Så, så det er sådan nogen, som... Øh, fordi jeg har set, at hvis jeg ikke tager helt fejl, så så jeg, at han tit har taget ind på McDonald's og købt en eller anden ja. burger, og ja, ja. Det, det gjorde han en dyd i, fordi han også... Jeg ved ikke, også han har investeringer i McDonald's. Ja, McDonald's og Coca-Cola, og jeg tror også, der er sådan nogle jernbaneselskaber og nogle banker og sådan noget, men så har han faktisk også... Øh, det var ret sjovt over cirka omkring halvdelen af Warren Buffetts portefølje, enorme portefølje på milliarder og milliarder, det er jo Apple-aktier. Jeg okay. tror, Warren Buffett, øh, Warren Buffett gennem hans investeringsfirma Berkshire Hathaway ejer cirka 5-6 procent, mener det, er, af alle Apple-aktier. Og Apple er jo det mest værdifulde børsnoteret selskab. Uh. Ja, så han har mange aktier i Apple. Og det er jo så også, ja, hvad er Apple? Det er nok sådan lidt en, en blanding. Det er jo ikke fordi, at den mindre lige pludselig laver en smart car eller et eller andet, så, så Apple er også begyndt at blive lidt mere måske en value-aktie, fordi det er sådan det går godt og sådan, men det er heller ikke fordi, der, der er ikke lige kommet en ny iPhone eller sådan et eller andet. Der vil jeg faktisk sige, at jeg er lidt uenig, fordi mm. Apple er stadig innovativ, vil jeg sige. De har det, lige ja. lavet deres, øh, deres nye Vision Pro-briller, ja. hvilket er det, jeg tror, der kommer til at, at disrupte det, ikke? fordi der er jo det ræs med med Meta, Facebooks uh, virtuelle briller, mm. ikke? Og, og Metaverse, Mark Zuckerberg er i gang med at lave. Mm. Uh, jeg har lige set det seneste. Ja. Uh, det var en anden podcast med Lex ja. Friedman, hvor de var inde i det der univers, der ja. man så ligesom, hvordan det så ud. Og så har man set Apples Vision Pro. Ikke? Mm. Uh, og, og det, der, hvad jeg har læst, så er der rigtig mange, der tror, at det vil komme hen og boome og gøre noget ja. anderledes for, for Apple. Men det er jo sådan noget, hvor meget kan de mere tage fra, fra telefonen af? Ikke? Hvor meget kan mm. de mere gøre med deres computer? Mm. Øhm, man kan jo sige, at Apple med deres chips, altså deres ja. M1 chips yes. og M2 og, og hvad ja. det ellers er kommet med, at de er jo langt foran konkurrenten mm. nu. Og det er, jo, det er jo ligesom det, der... Altså, det er jo, de, jeg synes bare, at de har en total markedsfordel, at de er begyndt at gøre det der nu. Altså så Hold meget indhold... Jeg har selv aktier i Apple, så ja. jeg håber også, de kommer til at klare sig rigtig godt. Men, øh, men det er også bare, når man kigger sådan... Det, deres indtjening har været sådan mere stabil, over de sidste mange år mm. siden du ved iPhone kom og sådan noget så jeg håber også meget på at at Apple Vision Pro og VR og så videre bliver, bliver det nye store eller at de lige pludselig laver en soft software til, til de nye elbiler eller et eller andet men øhm, ja fordi ja. De, har, de har en aftale med så vidt jeg har læst med til, med Porsche at de skal lave en bil sammen med dem hvor det er Apple øh, software ja. og systemer og så Porsche bil ikke der ja. kombinerer de to ting det her ja. virkelig spændt på ja, ja det det også der har været rygter i jeg ved ikke, hvor mange år, man har kunne læse, ved, Apple Smart Car kommer i 2022, 2024, 2026, men jeg tror også, det er blevet mere over til, at Apple kommer nok ikke til at lave selve bilen, mm. men det er også, altså det er der, Apple er geniale på hele økosystemet med softwaren. Altså det er også derfor, at man har både smartwatch eller ja, Apple Watch og telefon og Mac og sådan noget, det hele spiller sammen, mm. så det giver jo mega god mening, hvis, øh, hvis de også laver noget software til bilerne. Jamen det er, jo, det er, jo, lidt det der med, at Porsche, de, de har jo allerede en en fantastisk bil i forvejen, mm. altså dens køreegenskaber er mm. sindssygt gode, og når man, man forbinder jo Porsche med uh, luksualitet, ja, altså ja. det er virkelig high quality, og jeg elsker også selv Porsche, og hvis Apple lige pludselig går ind og laver decideret software dertil, mm. øh, og det er dem, der står for det hele, jeg kan forestille mig, at de køber noget af Porsche mm. øh, fra vvk koncernen ja. altså det kan jeg forestille mig, at de får en ejerandel i det, og så beholder Porsche noget af det, og så mm. kan Apple ligesom gå ind og være med til at og få det frem, ikke? Og, jo. og, er disrupt. Især Tesla går jo ud fra. Ja, ja, altså det er også det, hvor øh, hvis man snakker Tesla, som jo for eksempel er meget kendt for deres prisnedsættelse på altså bilerne, mm -hmm. og det er også deres bevæggrund for det, altså årsagen til, at de gør det, det er jo også primært, fordi de regner med, at i fremtiden, der bliver det softwaren. Det er jo den primære del af elbilerne. Det er også det, man kommer til at tjene penge på, når lige pludselig de bliver selvkørende, og folk kommer til du ved, at sidde og købe apps øh, på, på skærmen, og de kører taxikører med, med dem osv så er det jo en meget lille del, jamen en elbil, der koster efterhånden ikke særlig meget, 200.000, 300.000. Altså, det er en meget lille del af forretningen af en elbil, der potentielt kan køre døgnet rundt, køre taxikørsel og lave alt muligt med softwaren, så softwaren bliver jo bliver en stor, stor del af det, så giver, giver rigtig god mening, hvis Apple kunne komme ind der os. Altså det er Tesla, de har gjort, når jeg, når jeg nu er ved at kalde mig selv elbilsentusiast. Mm -hmm. Jeg elsker elbiler, jeg synes det er fedt. Jeg elsker også gamle, konventionelle biler, der kører på Dinosaur-juice. <laughs> men, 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 ja, men elbiler, de har virkelig fanget mig. Ikke? Og, og det Tesla, de gør, sådan, måden jeg simpelt forklarer det på til folk, det er, at Tesla, de bygger... Øh, de laver softwaren og så bygger din bil rundt omkring det. Mm. Tyskerne, de gør det modsat. Altså, de bygger yes. bilen og bygger øh. software til bilen, ikke? Og, og det er det, der adskiller dem. Øh, og når jeg sådan skal snakke om Tesla til folk, så det, jeg typisk siger, det er, at grunden til, at Tesla er så meget foran, det er blandt andet sådan noget, hvis du går ud og køber en, en ny øh, VW lige nu... Mm. Øh, så har den ikke over det software opdatering. Mm. Så det vil sige, at du køber allerede en forældet bil. Mm. Der, så skal de i hvert fald tilbyde i fremtiden, at, mm. at der kommer noget nyt software så det system kan blive opdateret. Mm. Det sker ikke ved Tesla. Den en dag, så kan du jo sætte dig ud, og så har du en spritny bil, fordi skærmen fylder så meget derinde. Mm. Ikke? Øhm, og de kan opdatere så meget via det system, og det kan de andre elbiler ikke endnu. Jeg tror, det er de asiatiske øh, ja. elbilsmærker, der allerede har det også. Men ellers så har de, de tyske, jeg mener ikke, der er nogen, der har de der overdager og softwareopdateringer, som, som Tesla har endnu. Altså, det er jo begyndt at komme stille og roligt, men det, altså, Tesla har jo gjort det i 10 år, et eller andet. Altså, det er jo, de er jo stadigvæk så langt foran, og det er jo ikke bare softwaren. De har jo faktisk mm. også, nu ved jeg ikke, om du har oplevet med din Tesla, men de har jo faktisk at kunne øge rækkevidden på bilen også. De har kunne øge accelerationsevnen, og der er også kommet softwareopdateringer, der har nedsat bremselængden. Så det er jo faktisk også, det er jo virkelig lidt bilen, der bliver mm. bedre, altså med software Altså, jeg er jo performance'en, så jeg kan, ja. ikke, jeg kan ikke købe noget. Altså, hvis, hvis man kunne købe et eller andet med, øh, nu kan du lige få 0,4 <laughs> sekunder mere, eller et eller andet, så kunne du godt være, at jeg kunne finde på Og lige nu vil jeg nok ikke gøre det, for jeg synes, det er det jeg synes, hurtigt er, uret, ja, nok 0,200 på 3,3, ikke? Ja. Øh, men, men long range, der kan man købe accelerationsboost, ikke? Jo. Øh, så, så det synes jeg, det er, det er jo fedt, at man kan det. Jeg kan huske, jeg leasede en, en Mercedes på et tidspunkt, ved øh, mm. Ejner Hessel. Ja. Øh, og der kan jeg huske, at jeg snakkede med ham, sælgeren der. Og han var lidt visionær, synes jeg, for han sagde, at i fremtiden, Mark, der bliver det sådan, at du kan købe ekstra he hestekræfter på din telefon mm. øh, til din bil. Så det vil sige, når du er inde ved os, så kan du bare. Øh, når du er ligesom bil, så kan du købe. Øh, hvis du har brug for ekstra acceleration i en måned, øh, mm. hvis du skal anhænge og træk på eller andre ting, okay. så kan du simpelthen bare gå ind i din app og så købe. Øh, købe øh, ekstra hestekræfter, det sagde mm. han, at det, og det var altså før, at elbilerne de virkelig begyndte at, ja. at dominere, ikke? og der sad jeg også og tænkte, okay, det er ret vildt, hvis de kan lave det, ikke? Og, ja. og nu er det jo bare en ting lige pludselig, ja, ja. så det er jo ret vildt, at den sælger, jeg tror, det er tilbage i 2018, ikke? Mm. Øh, at han allerede kunne se de der ting, synes jeg. Men samtidig, jeg synes det er også lidt sjovt ting, jo, at man på en måde også begrænser bilerne på forhånd, mm. fordi bilen kan jo de her ting, så skal man bare gå ind og købe det og låse det op, så det, det har jeg da også nogle gange lidt ambivalent ved, at du ved Tesla kan man også tilkøbe bagvarme i, i bagsæderne og, og sådan noget. Men øh, det, jeg synes, det er lidt sjovt, at man også nogle gange låser de her ting, mm. og så man skal tilkøbe det. Jeg ved, BMW, BMW har fået meget hug, fordi der er features der, det, det er sædevarme, det er alle mulige andre ting. Mm. At, at BMW de har været lidt ekstra over det der, og ja. øh, virkelig øh, trukket flere funktioner væk. Jeg synes, ja. Tesla de er gode til at, at give de fleste funktioner. Ja, ja der, man får jo sindssygt meget fra starten, og det er også, altså, når du nævnte før, der er tit nogen, der kommer og spørger mig, øh, også, du ved, jamen, skal jeg købe en Tesla eller skal jeg købe en folkevogn eller mm. sådan noget, og så kigger man, okay, når en folkevogn koster 30.000 mindre end Tesla, men når du så lige skal ind og konfigurere bilen, så skal du tilkøbe øh, højtalersystem, navigationssystem, anhængertræk, panoramatag, sådan alle de ting, som kommer standard i en Tesla, selv ja. i den billigste udgave. Så, så det skal man lige være opmærksom på, i hvert fald. Og det er jo også det der med, hvor, hvor fremtidssikret er bilen. Fordi mm. når du går ud og køber den her, den har dårligere rækkevidde, den har dårligere acceleration, yes. den har dårligere software. Mm. Øh, men det er et mærke, du kender, så det kan godt være, at du synes, at øh, VW laver gode biler. Det gør de også, VW. Mm. Øh, det synes jeg, de gør. Men, men, men det er mere, hvor fremtidssikret er bilen. Mm. Altså, hvor meget kommer den til at falde i fremtiden? Og der tror jeg, at den kommer til at styrdykke i fremtiden og... Øh, når tester de kommer mere, eller andre elbilsmærker, de kommer mere, hvis de, hvis de har softwaren i orden. Jeg er spændt på, om alle de bilmærker, vi kender mm -hmm. i dag, kommer til at være her i fremtiden. Ja. Og det er, jo, det er jo det, fordi Tesla, vi snakker, nu, nu snakker vi om alle de der features, de har, det er jo fordi, de har skåret hele den her udstyrspak væk, Tesla. Der er jo mm. fire eller fem ting, du konfigurerer ja. ved de fleste Tesla-biler, så er der ikke mere. Ja. Farven og... Ja, interiøret. Og, ja, og hvilken model, standard noget. range, long ja, ja. range, eller performance, ikke? Altså, ja. de har ikke mere. Nej. Øh, og det har de skåret væk, og det, så er der nogen, der siger, at det er jo kedeligt, fordi så skiller min bil så ikke ud, og, ja, det og rigtigt, ja. jeg kan godt se det lidt, hvad folk mener, fra, hvad, altså hvad bilentusiasterne de mener, det mm. bliver lidt kedeligt, men igen, det virker også bare, mm. og det gør, det gør også, tror jeg, når, når de skal fremstille de her biler, så gør det processen Præcis. langt mere det det. effektiv. Yes, det er, det. Altså, det er jo der, hvor Tesla virkelig vinder. Tesla kan jo, er jo de eneste uden for Kina, der kan producere en elbil øh, med profit, altså Volkswagen og Ford og altså hvad end det er Europa eller USA eller hvad der, de taber jo virkelig mange penge på at lave deres elbiler. Og samtidig går salget ned på deres, hvad kalder du det, dinosauroliebiler, ja, ikke også? <laughs> altså, dinosaurjuice. Ja, dinosaurjuice, altså benzin og diesel og sådan noget, det går ned nedad, så mm. der er virkelig nogen, der står i en, en hård konkurrencesituation der, hvor Tesla, netop som du siger, de laver softwaren og bygger bilen rundt om det. Men Teslas produkt er jo lige så høj grad også fabrikken, der laver bilen, det er jo der, hvor de er sætter ind. De laver jo, de har, når man snakker om det, hele værdikæden, fra at man ligesom udvinder materialerne og får lavet elementerne, og man bygger bilen, de tager jo så meget indhouse som muligt, og det er jo derfor, de også skal sælge bilerne så billigt, som de gør. Jeg vender tilbage til samtalen med Dan om et minut, men først så skal vi lige snakke om dagens sponsor af podcasten, hvilket er Dinero. Dineo er et regnskabsprogram, som hjælper dig med at effektivisere din virksomheds regnskabsproces. Jeg har selv brugt Dineo, siden jeg startede min virksomhed tilbage i 2021, og det har været en kæmpe fornøjelse at vide, at der har været styr på mit regnskab lige siden. Det er super nemt at oprette sig og prøve det af, og det er lige så nemt at sende fakturer ud til sine kunder eller at bogføre sine udgifter. Dineos regnskabsprogram er oplagt til dig, som er ved at starte en virksomhed, da du slipper for at bruge yderligere penge på bogholder eller reviserhjælp. Dineo har en supportchat, som er åben fra 7 til 23 alle årets dage, selv juleaften. De sidder klar til at hjælpe dig, hvis du har nogle spørgsmål, hvordan du trækker noget fra i skat, hvordan du indberetter din moms, eller hvordan du sætter en faktur ud, eller noget helt andet. Du kan oprette dig helt gratis på dineo ved at følge linket i beskrivelsen eller inde på dineo.dk. Og endnu en gang et kæmpe stort tak til Dineo for at sponsorere dagens podcast episode. Det er sjovt. Jeg tror at vi kan blive ved med at snakke. Jeg tror at vi begge to er <laughs> meget Tesla entusiaster med det her, ikke og jeg også? Det skal man være opmærksom på. Ja ja, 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 man har man har lidt bias, så jeg har jo også selv en Tesla, hmm. så så det, det skal man også være opmærksom på, man man jeg, jeg har altid, øh, jeg tror det var i 18, øh, hvor jeg virkelig begyndte, og sådan, okay, det er, det er fedt, mm. øh, hvor jeg virkelig begyndte, dengang de kom med Model 3'eren, ja. så kunne jeg se, okay, de begynder at skulle at lave nogle ting, og jeg kan huske, at jeg overvejede efter øh, min seneste, jeg har jo været ude, nu snakker vi også om, om økonomi i dag, ja. og hvad jeg har gjort, og hvad jeg har lært, så har jeg jo været ude og erhverv mig en utrolig dyr øh, Mercedes C63 S AMG, øh, okay. den, den flex jeg ja. Og øh, på det tidspunkt, der var jeg, jeg tror jeg var 22 eller 23, da jeg valgte at tage den beslutning der. Ja. Øh, og det gik godt med alt, jeg lavede, og så tænkte jeg, nu skal jeg fandme bare ud og have den bil der. Ja, ja. ja, nu skal jeg ud og have det fedt, ikke? Og ja. jeg, skulle, jeg tror, jeg skulle smide 123.000 Uh, i, udbetaling. Er bare i udbetaling, men det var så til min, til bilen selv, altså afskrivning af værdi, man mm. så skulle. Og så tror jeg, at jeg skulle lægge uh, 12.000 kroner om måneden, bare ja. i registreringsafgift, uh, og så var der også noget forsikring med, ikke? Ja. Uh, og så ud over det, fordi at flexleasing, det der er mange, der tager fejl af, det er, at det ikke er uh, ligesom almindelig leasing. Mm. Det er, uh, du ejer Pretty much bilen. Jeg plejer at sige, du leger med pladerne. Mm, ja. Så det vil sige, at i stedet for at du betaler en fuld registrerings, så betaler du nu bare over tiden. Ja. Øh, og det valgte jeg så at gøre. Og øh, jeg havde så i forvejen en bil, fordi jeg kunne ikke vente. Så jeg havde en bil, jeg havde i forvejen <laughs> privat leaset oveni, okay. som også kostede en 7-8000. Så jeg står lige pludselig og brænder 20.000 kroner <laughs> af om måneden. Bare på det ja. der, og det er uden benzin. og det, ja, ja, ja. Er, det er Bare Bare ved at have dem holdende. Ja, bare ja. ved at have dem holdende, ikke, ja. så brænder jeg det af. Øh, og øh, det er nok den værste beslutninger, jeg nogensinde har taget i mit liv og gøre det der. Jeg var så blindt af det der, at det, mm. var, det skulle være jeg så. Jeg havde nogle kameraer, de havde så fede biler. Mm. Ja, ja, jeg var også have noget ja, fedt, ja, ja, og ja, ja. jeg havde drømt om den bil, der, og jeg med min kammerat hos Heian Karse, og lige prøvet øh, den, den vilde version, der hedder GT, mm. øh, som har den samme motor, som ja. den, jeg har. Efter det, jeg solgte min motorcykel, <laughs> jeg skulle bare ud af den bil, der. Ikke? Uh, og jeg har jo brugt den historie meget til at, at sige til folk, også fordi jeg blev bevidst om det, efter jeg kom i minus på min konto. Jeg, jeg skulle sælge, jeg ved ikke, hvor mange ting, jeg begyndte at sælge, alt muligt Apple-udstyr, jeg havde, og alt muligt ting. Og til sidst, øh, så kan jeg huske, jeg ved ikke, om det var Skaben, der snakkede til mig, men så, øh, jeg har haft den i 6-7 måneder, hmm. og så i og med, så skulle jeg skifte lave et vognbændskift eller sådan noget. Ja. Øh, og så er der en, der hamrer ind i mig. Øh, og det er så mig, der får skylden. Ja. Øh, Selvom der egentlig var rødt lys, og hun var på vej til ham over for rødt lys, mm. øh, og var stadig oppe i fart. Ja. Så øh, men jeg får skylden, og den kommer så øh, til skadebilen, og så får jeg den tilbage, og så skal jeg betale forsikring der, og så er der også nogle andre ting med bilen, og benzin og alle mulige ting, jeg selv skal dække for bilen, der går i stykker. Mm. Ikke? Så jeg tror, jeg ender med på de 6-7 måneder, jeg har den bil, og kommer af med en i alt har jeg regnet ud 350 til 400.000 på 6-7 måneder, både i værditab og det hele. Og det, Hello. Hele, ikke? Og det er jo, lige siden gang så var jeg bare sådan, det skal jeg aldrig nogensinde okay. gøre igen det der. Ja. Altså det var de dummeste penge, men det har lært mig en livslang. Ja, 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 ja. Og, ja, ja, ja. og det er det? det, jeg prøver at sige til folk, at har jeg fortrudt, at jeg går det delvist? Mm. Fordi jeg har jo lært noget af det. Ikke? Mm. Altså jeg har virkelig lært øh, at være mere ansvarlig med mine penge siden ja. dengang. Og, og sådan en, en dyr bil gør dig heller ikke lykkelig. Nej, altså det, jeg tror, der er virkelig mange... Altså det er en rigtig god historie, for der er mange ting, man kan lære fra det. jeg tror, når man snakker om sådan noget med økonomi også, så synes jeg jo, det der er... Jeg tror, der er mange, der forbinder med, der måske sidder og tænker, jeg vil gerne købe aktier, jeg vil gerne blive rig og sådan noget. Men for langt de fleste, der vil de jo ikke... De vil ikke gerne være rige som Warren Buffett for at kunne leve et Warren Buffett-liv, hvor mm. man kører hen og køber en billig McDonald's-menu og kører i hans gamle bil. Men man vil jo gerne have mange penge, så man kan bruge mange penge. Præcis. Og det er jo også det, man kan se på sociale medier. Det er jo ikke... Altså, folk, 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 kan jo kun se rigdom på en måde, når det bliver brugt. Mm. Og, og, det eneste, man ved, hvis Mark kører en stor øh, fed Mercedes, man ved jo ikke, om, han, om Mark er rig eller har mange penge, men ud bare, han har brugt mange penge. Ja. Og det er jo det, der er sådan lidt altså, så sjovt ved det, og, og, økonomi, og det er også det, jeg prøver at snakke meget. Altså, det, for mig er penge meget sådan frihed og fleksibilitet og tryghed og sådan noget. Og jeg synes jo, altså jeg, jeg cyklede hen til dig i dag herinde ja. fra Aalborg for af. Har du og, det? Ja, og parkerede no. min autocamper og sådan noget. Og du ved, jeg troede også en gang, da jeg købte min første aktie, og der tænkte jeg også, øh, det var en Ford Mustang. Det var bare min drømmebil. Mm -hmm. øhm, men altså, og den kunne jeg faktisk allerede købe, øh, havde jeg sparet op til og investeret, mens jeg gik på studiet, kunne jeg også øh, købe den der bil. Jeg var ude og prøvekøre den mange gange og sådan noget. Men det er som om, at du ved, når jeg så var ude og prøvekøre den og sådan, så fik jeg ligesom stillet den der lyst, jeg havde. Ligesom du måske prøver at køre din ven's bil ikke? Også sådan. men, men det har jeg fundet frem til, at for, det, er, det er ikke nødvendigvis lykken at eje sådan en bil. Tit der giver det måske faktisk flere bekymringer, fordi man får store regninger ind og yes. ugen, når man skal ud og køre i den. og man skal også passe på, og hvor kan jeg parkere henne og kommer der nogle og af lakken og det vil også være dyrt og sådan så. Jeg tror ikke, at lykken ligger i de der store materialistiske ting. Det var lige præcis det, der jeg oplevede. Jeg nåede slet ikke at nyde bilen, for det Nej. eneste jeg tænkte, fuck, hvordan får jeg penge til næste måned? Ja. <laughs> hvordan får jeg penge <laughs> til at... Og, og så ja. det er det jo ikke fedt, vel? Og Nej. det er jo heller ikke... Hvad er for et signal, jeg også sender ja. til folk, at sådan, jeg har en bil, jeg egentlig ikke har råd til? Ja. Altså, hvor idiotisk er det ikke lige? Ja. Altså, jeg har bare tænkt tilbage på mange gange. Hvis jeg har brugt de 350-400.000, det her, det er tror det er tre eller fire år siden, ikke? Ja. Hvis jeg havde brugt dem på aktier, hvor mange penge tror du så ikke, jeg har haft i dag? Hvis stod og købte Tesla-aktier dengang. Ja. ja, hvor mange penge det så ikke var blevet til i ja. dag? Jeg, har nok, jeg har nok tænt, jeg har nok dobblet det, altså hvis jeg investerede dem rigtigt. Altså, ja, ja, altså hvis du havde købt Tesla-aktier for så fire år siden, så har du tit oplevet dem. Ja. Det er mange penge, jeg kunne have ikke ved bare, bare at tage en mere øh, fornuftig ja. beslutning ja. Øh, dengang. Og øh, har kæft, det har været lærerigt for mig, og, og gøre det her. Øh, fordi hvis jeg ikke har købt den her fucking dyre bil og kommet med de her økonomiske problemer for første gang i mit liv, så har jeg aldrig nogensinde lært det. Nej. Så har jeg også tænkt nu, den dag i dag, at at få en fed bil er det lykken eller det, det gør et eller andet med mit liv, og det gør det ja. bare ikke. Altså, som du også selv kom ind på, hvad jeg, når jeg investerer nu, og hvad jeg egentlig gerne vil, jeg drømmer også om økonomisk frihed og, mm. øh, og økonomisk uafhængighed. Især mm. drømmer jeg om. Ja. Øh, og jeg ved at det ikke er sådan nogle fed biler jo det er jeg kalder det nice to have ikke need to have mm, æh, så, så det det er det jeg drømmer om men det er jo det er jo det fede ved at have penge det er den frihed der følger med mm. det er at øh, at du ikke at du kan lave lidt hvad du har lyst til ikke ja. æh, og, og bruge din tid på lige præcis det du har lyst til at bruge din tid på ikke ja. 100 procent altså jeg det var også derfor at jeg, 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 jeg ved jeg læste civilingenør som jeg nævnte mm. kom ud og fik et godt arbejde havde en god løn og sådan noget. Og det tror jeg at mange, når man er unge, og sådan, især hvis man tager, ved at tage en uddannelse, og på SU tjener for 6.000 SU, eller sådan noget, så drømmer man jo bare om, oh, at jeg skal bare ud og tjene mange penge. Sådan, men jeg tror også bare, at de fleste, altså det, det er lidt sådan en, en drømmefortælling, eller sådan, det er måske nogen, prøver bare at sige det er fedt, fordi man skal have noget at se frem til, eller sådan, men i virkeligheden er det måske ikke så fedt at være i sådan et hamsterhjul. Mm. Og så finder man ud af, okay, i sidste ende var det måske bare mere tid, man gerne ville have, eller mere frihed, eller muligheden for at kunne starte en podcast eller lave et andet job eller gøre eller andet, gør det man har lyst til altså, det er jo mm. der hvor, hvor jeg synes at penge giver værdi, det er når man virkelig kan, kan udleve altså udleve sin drømme og bare nyde sin, sin tid her i et godt liv ja. og det er jo læste jo på din youtube kanal, der står jo basically quoted at uh, i 2020 valgte du at gå fuldtid og uh, ja. gå ud af hamsterhjul ja. og, og nu har jeg set at du er meget ærlig med hvor mange penge du har med aktier, så jeg tænker at jeg kan godt stille dig det her spørgsmål. Dengang du så droppede, du havde et arbejde som ja. civilingeniør, så ja. ja. hvor mange penge havde du til at stå dengang du så droppede det? Mange penge havde jeg til at stå. Jeg tror at jeg havde omkring 200.000 i aktier okay. på det tidspunkt, og så havde jeg selvfølgelig også penge stående i banken. Jeg kan ikke, altså, det var altså 50.000 eller sådan noget måske tror jeg. Så det er ikke fordi jeg var ikke, jeg var ikke, øhm, jeg var ikke som sådan, jeg var ikke millionær på det tidspunkt. Nej. Jeg havde ikke en million det var de penge jeg havde stående, men jeg havde jo også et hus på det tidspunkt, mm. hvor jeg havde, hvor vi havde udbetalt 20% af det, øh, købt et hus i København til 4 millioner, så havde jeg jo også friværdi på, ja 400.000 havde jeg lagt det ind i huset, men faktisk den primære grund til at jeg kunne gøre det, det var ikke min opsparing, men det var mere min faktisk min udgifter, okay. fordi øh, hvis jeg dengang havde lavet en, øh, havde en stor bil eller sådan noget holdende, der kostede mig 20.000 om, om måneden, så havde jeg jo aldrig kunne gøre det, mm. men jeg boede på det tidspunkt i et hus i København. Jeg boede på første salen med min ekskæreste, nuværende ekskæreste. Øhm, og, det ved, øh, og så lejede vi så stueetagen og kælderen ud, øhm, det her sammen, til, øh, til nogle studerende. Og det gjorde faktisk, at jeg havde i princippet ikke nogen udgifter hver måned, fordi det fik vi fik ind i husleje, vi levede meget billigt. Det dækkede ligesom alle de udgifter, vi havde. Så jeg havde de alle de penge jeg tjente som civilingeniør, dem satte jeg bare ind på aktiemarkedet hver måned. Mm. Så det var sådan noget altså 20, 25.000, jeg investerede hver måned på aktiemarkedet. Og, øh, og det kunne så gøre at jeg sagde, at jeg er faktisk ikke afhængig af lønnen, så jeg kan godt starte op på YouTube, fordi jeg tjente ikke noget de første par måneder. Så mm. og den første måned jeg tjente penge på YouTube efter et par måneder det var 4.000, men det var egentlig lige meget, fordi jeg havde ikke behov for, for nogen indtægt, fordi jeg bare havde, jeg havde indtægt fra huset af, og mine udgifter matchede den. den Passiv indkomst, jeg havde derfra. Okay, så du kan godt leve af og øh, Altså, der er jo simpelthen overskud, fordi når man, når man leger noget ud, hmm. altså når man leger en del af sit hus ud, lad os sige, du har en lejlighed og leger den ud, ja. så skal du vel beskattes af det, de betaler ja. husleje, ikke? Ja. altså der... Der er jo nogle forskellige regler, og det afhænger også af, om det er et enfamilieshus eller et hus, og sådan noget. Men du har øh, et bundfradrag, så der er lidt af det, du ikke skal beskattes af. Okay. Øhm, men så derefter skal du så også øh, beskattes af en del af det. Men nu, øh, jeg vi boede i København, øh, så man kunne tage rimelig høj husleje, øh, mm. fordi priserne bare er ret, ret høje i, i København. Øhm, men jeg kan ikke huske, altså hvad, øh, hvad, hvad fik vi efter skat, Var det sådan noget 12.000 eller sådan noget? Efterskat? tror jeg, ja. Okay. Øhm, for tre eller fire værelser, vi lejede der. Øhm, det har jeg også delt i nogle gamle videoer på min, på min kanal. Mm -hmm. men, men vi leder også super billigt. Altså, og man skal jo så også huske på, at vi havde jo lagt, min øh, ekskæreste og jeg havde jo lagt øh, 800.000 øh, i udbetaling til huset. Så, så det var også det, der gjorde, at renten på lån dengang <laughs> var kun 1%. Mm -hmm. øh, så vi havde et, rend, et 1% afdragsfrit lån, så huset i sig selv, i lån, det kostede os kun 5.000 om måneden, øh, før skat, for, for to personer. Okay. Øh, så, og så havde vi selvfølgelig mad og sådan noget, men, men det gjorde, at vi levede meget billigt. Altså jeg brugte mit budget dengang, for alt det jeg levede af, det var 8.000. Ja. Så, så du siger, at jeg havde afdragsfrihed på huset? Vi havde ja. afdragsfrihed, ja. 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 Okay. Og det var fordi, hvis vi betalte af på vores lån dengang i 2019-2020, altså det var 1% i rente, mm. så det var jo næsten gratis at låne penge. Så jeg ville meget hellere sætte alle mine penge i aktiemarkedet, som jeg også gik mm. vildt godt dengang, øh, og så tjene. Du ved, nogle af de aktier, jeg købte dengang, de er jo med over 100%. Så det var meget bedre forretning at sætte de penge i aktiemarkedet, end at spare 1% i rente ved at afbetale lånet. Det er sådan en, en afvægt, man skal, skal overveje. Ved, skal man afbetale gæld, som jo også er en investering? Du sparer andre mm. andre omkostningerne bidrag, eller skal man sætte dem i f.eks. aktiemarkedet? Men det lyder som om, det var en god forretning. 12.000 efter skat, det lyder... Det er en god forretning. Okay. Altså, vi, øh, når det hele var gjort op, øh, min, min kæreste og jeg gik jo så fra hinanden dengang, solgte mm. huset, men det havde, ikke, øh, det havde ikke kostet os noget sådan at have huset, når man bare kiggede på indtægter ind og udgifter ud, så var det et positivt til os. Øh, og så oven det solgte vi huset øh, meget højere, end hvad vi mm. havde købte for os, det endte med. Altså det var, det var sindssygt god forretning. Um, så du solgte huset, fordi I gik fra hinanden? Ja, ja vi, gik, okay. vi gik fra hinanden, og så, så jeg, havde ikke, altså, jeg overvejede meget, om jeg skulle blive boende i huset, fordi mm. det netop var en god forretning, men sådan følelsesmæssigt, og sådan, så var det også bare lidt mærkeligt at bo i det hus, fordi mm. vi havde købt det sammen, huset. Øhm, og jeg var stoppet med at arbejde i København, og min familie boede på Fyn, og min, de fleste af mine venner var på Fyn, så jeg tænkte, du ved, jeg gad ikke sidde al sådan alene tilbage i huset. Mm. Øhm, nej, så jeg solgte det, og prøvede, så gik jeg videre til næste kapitel. Ja, så fik ja. du en, en stor gevinst ud af det, fordi huset var... Ja jeg, fik, øh, ja, jeg fik jo 1,1 million udbetalt. Okay. Øhm, ja, de 400.000, det var min egen penge, jeg fik tilbage. Mm. Og så tjente jeg øh, næsten 700.000. Og det var skattefrit, fordi det var et hus, vi selv ja. boede i. Ja. Er det, jeg læste noget, der hedder House Flipping. Er det, er det så lidt det, man laver, man bor, i, man bor i huset i en periode, og så kan det være, man renoverer det og gør nogle ting ved det, eller måske leger det ud, og så sælger man det til noget profit? Altså, man kan sige, det på en måde endte det med at blive. House flipping. Mm. Man kan sige, at da vi købte huset, der var det, det, var vores plan, at vi gerne ville lave det, der hedder house hacking, som også er noget, jeg lærte lært fra Graham Stefan. Mm. Det her med, at man køber et flerfamilieshus, bor i en del af det, og leger så resten ud. Mm. Det var jo et tofamilieshus, der var ligesom tre badeværelser på hver etage, og køkken på, på to etager og sådan, så, så vi købte ligesom med henblik på, at vi kun skulle bo på første salen og lege resten ud. Så det var ligesom intentionen, da vi købte det. Mm. Da vi købte, tænkte vi jo så, at vi var et forhold og så videre. Vi tænkte at vi skulle bo der i lang tid. Altså det var jo ja, planen, at vi bare skulle fortsætte med at bo der. Og så havde vi faktisk tænkt, at hvis vi på et tidspunkt sætter familie, så ville vi ligesom gøre brug af hele huset. Eller måske rykke ned og tage de to etager, og så lege første salen ud. Men øh, ja, så, så det, var ikke, det var, lå ikke i korten, at vi skulle sælge mm. det. Det var ligesom livet, der, der kom ind der. Og så, ja, så, så solgte vi det. Og så var vi, men det var, det var egentlig bare held, at vi også kunne sælge det med en profit... Øh, boligmarkedet kunne lige så godt være gået, gået ned, men det var bare en, en, meget heldig periode, vi lige var i på mm. boligmarkedet der. Da, da, du så sælger huset, er du så fuldtid på Daniels pengetips der? Ja, ja, nu skal jeg lige se, hvordan var det? Jo, ja, ja det, var jeg, det, var jeg, det var jeg faktisk. Jeg okay. gik fuldtid på Daniels pengetips i maj 2020, mm. øhm, og vi solgte faktisk først huset i starten af 2021, okay. så der havde jeg faktisk været fuldtid næsten et år. Ja. Og hvad gør du så derefter, altså efter du, du ligesom sælger det hus, så bosætter du dig i Odense? Ja, så lige en kort periode, mens jeg lige skal finde ud af, hvad der sker, der flytter jeg hjem til mine forældre, der mm. bor i, i, øhm, i en lille by på Fyn. Ja, ja. <laughs> Og så skal jeg lige finde ud af, du ved, skal jeg flytte tilbage til Odense, skal jeg rykke til udlandet og så videre. Og det er også der, jeg faktisk køber min autocamper, øhm, som jeg kører her op til Aalborg i. Mm. Og du ved, det overvejer jeg også lidt, du ved, skal jeg bare køre rundt og du ved, køre Europa rundt i autocamper og sådan noget. Men, øhm, men så møder jeg også en pige, der bor i Odense, min nuværende kæreste, sender med at være meget ved hende. Øhm, og så ender jeg så med at øh, bo til leje i en lejlighed i Odense øh, kort efter er det sådan en. Hvad kostede den så i, i månedlig husleje? Den var dyr. Den kostede, kostede faktisk det samme som din Mercedes. Okay. Øh, den kostede ja, 12-13.000 i husleje. Okay. Ja. Og hvad, hvad, siden du vælger det valg der, hvor, hvorfor valgte du så at få en så dyr lejlighed i leje? Godt spørgsmål. Mm. Det, der, der var mange, tror jeg, der blev overrasket af dem, der fulgte mig, fordi... Jeg havde i hvert fald på det tidspunkt, der var den her, jeg ved ikke om du har set den her tomatsuppe-video fra tv 2 Lorry. Jeg har hørt lidt om ja, det jo. altså den, den har jo 5 millioner visninger. Har den det? Øh, ja. Så, så på det tidspunkt, der tror de, de fleste jo, at jeg lever af tomatsuppe og havregrøn, <laughs> fordi det var det, der blev fremvist i den video. Ja. Øhm, så folk er jo meget sådan, forbinder dagens penge med at netop have lave udgifter. De, de tænker jo ikke på, på store biler mm. og sådan noget, selvom jeg altid har interesseret mig for biler. <laughs> Men det, det er slet ikke det, som folk tænker. De tænker bare, at han bruger bare billigt, han bruger ikke nogen penge. Øhm, så da jeg mm. så øh, flyttede ind den lejlighed, der er der mange, der bliver, bliver overrasket, og det, var heller ikke, det lå heller ikke i kortene. Øhm, jeg har faktisk sagt til mig selv, at jeg vil bruge, bruge maks 6.000 om måneden på, på lejlighed i Odense. Og så var jeg rundt og se, hvad man kan få for 6.000 <laughs> mm. <laughs> øhm, og nu, prisen i Odense er selvfølgelig meget lavere end i København, men det var stadigvæk, altså... Man, man fik ikke meget lejlighed for 6.000 Men hvis du bor der, der med din kæreste, så er det jo halv-halv. Jeg boede... Øh, men det var stadigvæk meget nyt på det tidspunkt, så det var kun mig. Okay. Jeg havde kun kendt hinanden et, et par måneder der. Så det var kun mig, der skulle bo i lejligheden. Mm. Øhm, og så... Øh, på det tidspunkt, der havde jeg også... Øh, jeg var fuldtid på YouTube, det kørte fint. Jeg havde også lanceret mit investeringskursus. Det gik virkelig godt. Øhm, jeg havde fået 700.000 ud fra mit hus i profit, mm -hmm. og de 400.000 tilbage, så økonomisk var jeg jo rigtig godt stillet. Og kunne du dække de der 12.000 hver måned bare alene i din indtægt på YouTube? Og Nej, det kurser? der tog jeg fra min opsparing. Okay. Øhm, det er også fordi, mit investeringskursus var startet op, men jeg var ikke begyndt at trække løn ud til mig selv. Mm. Så jeg havde ikke, min indtægter var faktisk rigtig lave da jeg valgte at bo for 12.000. Men jeg havde jeg havde en, en meget stor opsparing relativt til det. Øh, der, altså halvanden million eller et eller andet havde jeg stående. Øhm, så jeg vidste jo, at uanset hvad, så kunne jeg sagtens betale de 12.000, og jeg kunne også godt se, at jeg snart kunne trække lønnet fra mit kursus og sådan noget. Men for mig var det et spørgsmål om livskvalitet. Mm. Øhm, jeg var jo selvstændig der og brugte hele min tid. Altså meget af min tid var jo både privat var jo hjemme i mit lejlighed selvfølgelig, men også i mit arbejde var jeg jo hjemme i min lejlighed. Mm. Øhm, og, og det var det, hvis, hvis, jeg, hvis min lejlighed bare kunne gøre, det, ved, jeg stod op, jeg var glad, jeg kunne bare gå ind i et rum, trykke start, optage YouTube-videoer, lave kursus, det, det ville, tænkte jeg bare, det ville give større afkast, end at spare 5.000 kroner om måneden, fordi jeg tænkte, du ved, hvis jeg virkelig øger min livskvalitet, og jeg kan øge min produktivitet, og bare, ja, det, det tænkte jeg, det ville give et langt større mm. afkast, apropos det, som vi snakker med starten, du ved at tage noget risiko. Ja. Så, så, for mig er det et spørgsmål om livskvalitet, og bare investere i nogle gode forhold, for at mine virksomheder øh, kunne, kunne, udvikle sig. Det er jo det. Altså det er, og til dem, der ikke lige ved, hvad vi snakker om til at starte med, så er det, at jeg at om det her studie og den podcast, mm. jeg laver nu, at det er til at starte med, har det været en underskudsforretning, det er ja. det, i og for sig, mens vi optager det her stadigvæk, uh, om det så er det i næste måned, det mm. tror jeg ikke det er, uh, men der begynder det lige pludselig at komme plus på det, håber jeg. Mm. Uh, og det er jo, det er jo et kalkuleret sats, man laver for ja. og, og det, det, det er ligesom, når man starter noget nyt og en virksomhed, det er jo klart, man får underskud. Altså, uh, hvis man laver noget helt nyt, du kan ikke regne med, at når du laver noget, så skal du bare overskud for det grund af altså så de fleste faktisk, altså gigaforretninger som øh, som Spotify laver stadig underskud ja, ja. den dag i dag, ikke? Ja. altså det er så, så de store forretninger de laver stadig til den dag i dag underskud, der kan gå rigtig lang tid mm. før de laver overskud, men det er jo stadig investeringen værd på, på ja. den lange bane at ja. gøre sådan nogle ting, altså det er i hvert fald hvad jeg tænkte da jeg lavede den her podcast, det var at jeg har set hvordan andre gør det mm. og jeg var sådan, det kan jeg gøre bedre det der men det koster også nogle penge, så du skal være villig til at tro mm. på det her yes. øh, og så tænker jeg også, hvis jeg bare går ud og siger jeg har startet en podcast, mm. og så har jeg ikke et studie eller nogen ja. ting, så er folk sådan lidt, ja okay, alle har en podcast. Ja, ja. Altså, så, så jeg skulle give et eller andet indtryk ja. for at, ligesom at vise folk, okay, jeg ved det her, jeg er seriøs omkring det, det er mm. faktisk noget, jeg har brugt lang tid på. Ja. Æ, og det, så bliver jeg nødt til at lave et studie. Ja. Og det var også det på det tidspunkt, altså, folk be, jeg, jeg har altid været åben med min økonomi, eller mm. sådan, ret hurtigt begyndte jeg at være ret åben med min økonomi, fordi det her med at undgå, at penge er et tabu, er vigtigt for mig. Og på det tidspunkt, jeg havde mange, der var kommet med i mit investeringskursus, og der var mange, der fulgte med på YouTube, og folk vidste godt, at jeg havde sådan, du ved, mange penge, eller sådan mm. relativt til min alder. Og så, så det også sådan, du ved, kan, kan, jeg godt sidde og, og undervise økonomi, og, sådan, og, du ved, så, så, bare sidde i sådan en ø, lille billig lejlighed i et slumkvarter i Odense, eller sådan noget, der, der, var både selvfølgelig noget sådan omdømme ved det, øh, og, og at jeg også havde nogle sådan pæne forhold, eller sådan, ikke det, igen, det var ikke fordi, jeg gik ud og købte en kæmpe luksusvilla, mm. eller et eller andet, jeg kan bruge for, at det var en, en toværelseslejlighed, men, men, den var super fin. Men, så det var et aspekt i det, men det er også bare en ting ved, at penge har en større værdi, når vi er unge, eller mm. sådan, når vi er unge, og vi er friske, og vi er fysisk øh, og mentalt, altså vi har det godt, du ved, lige pludselig, så altså, det er det jo ikke det samme at nyde en million kroner, når man er 50 år eller 60 år, og Nej. man måske ikke kan, kan gøre de samme ting, som man er ung. Så for mig handler det også om at finde en god balance, om at jeg ikke bare udskyder alle fornøjelser i mit liv til jeg bliver gammel eller sådan, fordi livet skal også leves i dag, ja. øh, mens man, man kan, og man er sund og rask. Ja, man skal nogle gange så skal man også bare leve som om, at øh, leve måske halvdelen af måneden, som om, at du lever i 100 år, og så leve den sidste halvdel, som om, at øh, du kun har 20 dage tilbage at leve. Ja, ikke, eller, altså du... i hvert fald have en, øh, have, have en god balance der mellem, at man ikke... Altså, det, samtidig, jeg synes heller ikke netop, at man skal bare bruge alle sine penge i dag. Det, det synes jeg er super dumt, fordi... Jamen statistisk, så lever vi til omkring 80-90 år, og vi lever længere og længere. Så brug alle sine penge i dag, og ikke have nogen af dem til at vokse jamen så mm. sætter man sig bare selv dårligere i fremtiden. Men, øhm, men samtidig synes jeg heller ikke, at man skal leve af tomatsuppe, eller nej, nej. du ved, altså man skal investere i sig selv, man skal tage vare på sin krop, og have det godt, og man skal nyde livet. Men samtidig er det også god mening, at man sætter sig selv i en situation, hvor man har større sandsynlighed for, at man også kan nyde livet, og have den samme frihed i fremtiden. Men du har jo aldrig nogensinde levet af tomatsuppe. Jeg kan jo se, at du har trænet, og du var før, det var jeg også komme ind på med din youtube kanal der startede ud med at træne, så du ved ja. jo noget om kost og alle de ting, så du har no way, du har levet af tomatsuppe, <laughs> så det er Nej. lidt sjovt, <laughs> det at komme op jo. Altså, jeg har, jeg har netop, jeg, jeg har... Allerede, jeg begyndte at styrketræne i 2011, mm. øhm, og blev ret hurtigt bidt af det. Og jeg valgte også at tage idræt B på gymnasiet, og jeg valgte at tage en civilingeniør i sundheds, hvad hedder det, sundheds IT, mm. velfærdsteknologi så jeg har haft du ved, biomekanik og medicinsk fysiologi og kost og arbejds- og trænings alle mulige fag altså jeg ved meget om kroppen og jeg ved meget om kost og ernæring og sådan, så jeg har altid taget eller ikke altid, men i hvert fald de sidste mindst 10 år har jeg taget meget godt vare på min krop både sådan fysisk og mentalt og kostmæssigt så, så, altså det sjove ved den der TV2 lobby og tomatsuppe det var jo en tilfældighed altså øh, spurgte de der bare om de måtte komme forbi, eller hvad? ja, altså så planen var jo at øh, det var faktisk en sådan mini-dokumentar, hvor okay. der, der ligger, det er en halv times dokumentar sammen med en anden familie også fra København, som handlede om det her med sådan økonomisk overhængighed og, og ud af hamsterhjulet. Så der ligger faktisk en, en ret lang afsnit, hvor man, jeg både snakker om mit bolig og hvordan jeg cykler til ting og ikke har en dyr bil og investeringer og alle mulige ting. Mm. Men det som de klippede ligesom en kort uh, reel eller sådan noget sammen kan man sige til Facebook, det var før der reels så og sådan hvor de lige tog nogle highlights fra den video, og det startede bare med at sige, øh, hej, jeg hedder Daniel, jeg har aldrig brugt en 50'er på fadøl, og så viser jeg, at jeg har tomatsuppe og i havrymme i køkkenskabet. <laughs> og, og det var virkelig bare, fordi ham journalisten der, øh, da vi var færdige med at optage, der var det bare sådan, han spurgte, at, du ved, er der ikke et eller andet mere, der kan du ved, vise, noget omkring, du ved, den måde, du øh, bruger dine penge på mad på, eller sådan noget, og så sagde jeg, Nå, jo, men, altså vi har faktisk lige været ude og købe, du ved, tomater på tilbud, og så åbnede jeg lige køkkenskabet, og stillede dem op, så det lignede, at det var sådan fyldt, mm. men i virkeligheden var det bare lige to rækker, der stod i, i starten, og, og det, det, det kunne lige så godt være, at, at Rema havde haft tilbud på peanut butter, eller havregryn, mm. eller, altså, det var bare tilfældigvis det, jeg lige havde købt denne uge, men det, jeg tror, det er jo det, der sker, når man går ud her og er offentlig, og Folk tror jo, at hvis de ser fem minutters klip eller fem sekunders klip af en person på YouTube eller Instagram eller TikTok, så tænker de jo, at det er hele ens liv, eller sådan. Så, så ved man ja, ja. alt om Mark, eller så ved man alt om Daniel nu. Og, og, og tomatsuppe har jo udgjort... Du ved, en promille af en promille af min kost. Altså, jeg har da spist tomatsuppe et par gange i mit liv, men mm -hmm. jeg har aldrig uh, no, no, no. levet af det. Men det er også smart at TV2, at de gør det der, fordi det farver jo folk, og så kan jeg forestille mig, at folk skriver sådan noget. Det er jo heller ikke noget værdigt liv at leve. Og... Ja, og du skal ja. tjek, hvis du engang gerne vil se, have noget underholdning, så tjek kommentarfeltet. Der er jo kommet over 12.000 kommentarer på den ja. video. Og det er jo netop lige fra folk, der skriver... Der er folk, der støtter mig og bakker op, mm. og godt har fulgt mig mere, til folk, der skriver, at det er jo ikke et liv at leve. Og mm. Altså virkelig også nogle hadefulde kommentarer og sådan noget. Du ved, Nå, du, ved du, du, du dør med 3 millioner på... eller du ved, ja, der, der kommer nogle ja, smidige ja. kommentarer også. Det er man, jeg. Altså jeg plejer at sige, at jeg får, det er både... Efterhånden er det TikTok og Facebook, jeg får mest ondt i, i hovedet, mm. da jeg læser kommentarer derinde fra. Mm. Altså mm. det er... Det er det ene lort, efter det andet, synes jeg. Selvfølgelig er der også en del i nogle gange, men mm. det hedder med, man en sjældenhed. Altså, de unge, toxic mennesker, de er inde på TikTok, mm. og de sure, gamle mennesker, de er inde på Facebook. Altså det er sådan, så Det er sådan... Ja. ja. Hvor når jeg læser mine kommentarer inde på, for eksempel YouTube med mig personligt, mm. for sindssygt positive mm. kommentarer, også inde på Spotify eller andre steder, eller på min Instagram indpakke. Ja. Men så er der bare Facebook og... Facebook har jeg ikke rigtig oplevet noget. Men jeg kan bare se på andres opslag, mm. at der er mange gamle, sure mennesker, der yes. står noget derinde. Det er der. sådan Mænd plus 40, plus 50 inde på Facebook, der ja. sidder der. Og, øh, men ja, altså, jeg er sådan. Det kan jo godt nogle gange være lidt hårdt at læse de ting. Det var i hvert fald mm. i starten. Jeg er sådan rimelig følsom som person, og jeg kan godt tage det meget personligt. Jeg er sådan, når der er nogen, der skriver noget. Så i starten der følte jeg i hvert fald meget, at okay, det var en fejl ved mig, eller sådan, hvordan kan jeg optimere mig. Og sådan, jeg, jeg vil hele tiden gerne. Også blive bedre. Mm. Men jeg har også bare lært at finde ud af at du ved, tit der handler det jo mere om den der skriver beskeden end det måske handler om mig. Til en person der måske sidder ikke og har det så godt eller ikke har en mm. så god dag, og så skal man bare ud med noget vrede eller sådan, og så lader man det ud over andre, hvilket jeg ikke synes man skulle, skal. Mm. Men det tror jeg bare sådan er det tit med de der sådan negative Trolls og sådan noget, at det handler måske mere om afsenderen end modtageren. Jeg snakker faktisk tit om det her, og det jeg plejer at sige, det er, at en person, som sidder og gør de der ting, lad os sige, det er en lojal hater, lad os mm. kalde det det, <laughs> øh, yes. så, så tror jeg for det første, at det bunder i, i dårligt selvværd, Og mm. så kan man så spørge sig selv, hvor meget succes tror du, den her person har, eller hvor fedt et liv tror du, den her person har, hvis, det eneste, de, altså, hvis de kan bruge tid hver eneste gang, at du opløber noget eller gør et eller andet, at de scorer på alle ting, du laver. Hvor fedt et liv har de så? Så kan man godt begynde at forestille sig, hvilket slags menneske de er, og hvor sølv et liv de har. Der er, der er jo et ordsprog, der hedder, du vil aldrig blive kritiseret af nogen, mm. der laver mere end dig. Nej. Det, det er jo sjældent, at du får sådan en lojal hater, der bare er du ved, en stor og succesfuld forretningsmand eller kvinde i Danmark. Det er jo mm. typisk, fordi man ikke har andet at bruge sin tid på. Og det er også det der med hvis du hele tiden spreder negativitet ud. Mm. Altså det skal man også huske som person selv at jeg ved ikke om folk er selvbevidste om det der, men hvis man kan se den samme person, det samme ali, at sidde og skrive en negativ kommentar andre også kan se mm. det, så håber jeg det, at de er altså opmærksom på at man de bliver ikke set højt på. Nej. Og så sender de også bare negativ energi ud. Jeg ved ikke om du har læst om det er næsten sikker på du har lov for attraction, ikke? Ja. At man hele tiden sender, man skaber den virkelighed mm. som man sender ud, ja, de tanker og de ting, man deler til verden, altså, det er sådan, mm. det er i hvert fald også noget, jeg tænker på, det ved, der er jo ikke nogen, verden er jo ikke på nogen bestemt måde. Mm. Du oplever helt sikkert verden anderledes, end jeg oplever den. Vi tror, vi kan gå en tur her, og du vil se nogle andre ting, end jeg ser, og sådan, vi er jo alle sammen præget af den opvækst, vi har haft, og alle de indtryk, vi har haft. Vi er alle sammen blevet programmeret forskelligt, hvis ja. vi skal lidt Matrix-snakke ja, om Præcis, det. Ja. altså, det er vi, og det skal man også prøve at være opmærksom på. Så jeg prøver egentlig bare altid, hvis der er nogen, der kommer og skriver noget kritik af mig, eller sådan, så prøver jeg egentlig bare at være nysgerrig. Mm. Jeg prøver at tænke og prøver i stedet for, tit kan man jo godt bare gå i forsvarsmål og tænke, mm. ah, det passer ikke, eller nej, du ved, ser det, men jeg prøver egentlig bare nogle gange, nu har jeg sådan en kæreste i dag, der er psykolog, så det ja. hjælper lidt på det, ja. men sådan, jeg prøver bare at tænke, du ved, hvad er det, der får den person til at skrive det? Hvad, hvad er det, de har oplevet, eller hvad er det, de sidder med, der måske får til at processere de tanker på mig? Men det gode, det jeg synes der er godt, og det jeg også har fået at vide af mit kommentarfelt, det er når jeg får konstruktiv kritik, mm. hvor de starter ud med at skrive, at jeg gør det super godt og de synes, at jeg laver det mega op, men jeg synes lige, det er det her, det her Mark. Mm. Øhm, og folk ja. har kommenteret, altså i alle de her podcast-episoder op til nu, ja. har de kommenteret, mm. at man kan virkelig se, at du har taget det til, mm. det, til dig, vi har skrevet til dig, meget. Ja. Og, og, det, jeg har kun taget det konstruktive ja. til mig, hvor jeg sådan, ja, det kan jeg godt selv se, faktisk. Mm. At i starten, der var det meget, når jeg snakker med personen, så var det meget, ja, ja, ja. Altså ja, sådan <laughs> nogle rookie mistakes eller andre ting, ikke? Der er så bare nogle ting, hvor jeg også sidder og tænker, at det er jo enig i. Øh, for eksempel, når folk siger, at øh, du må overhovedet ikke snakke med dig selv. Why isn't it? Mm. min podcast hedder Mark Tange Podcast. Den hedder ikke, øh, lad, kun gæsten snak podcast. Nej, nej. Så det er en af de ting, hvor jeg sådan bliver måske lidt, jeg bliver irriteret, men, men jeg, sådan lidt, mm. jeg kommer til at snakke om mig selv og bruge min egen mm. virkelighed og min egen oplevelse til at, danne en, en samtale med folk. Det bliver ja. man nødt til. Ja. Eller så synes jeg, samtalen bliver et interview, ja. og det skal det ja, ja, ja. den heller ikke være. Ja, nej, præcis. Så, så er der er nogle ting, jeg tager til mig, hvis jeg er enig, og så er der andre ting, der er bare sådan, det kan jeg bare ikke lave om på. Øh, fordi det er ikke sådan formatet, det er, det har jeg ikke tænkt mig at ændre. Ja. Øh, men præcis. selvfølgelig skal man ikke kun snakke om sig selv. Det er jo Nej. gæsten, man skal snakke om, ja. når man har mænd. Så, så, så jeg synes, altid lytte til konstruktiv kritik, hvis der er noget i det. Men hvis det er bare er ren had fra en mm. anden person, så kan man ikke bruge det til noget. jo? Nej, så er det bare at lukke ørerne. Ja. Og tit så kommer det jo faktisk også fra sådan nogle anonyme profiler, mm. når det er sådan noget der. Og ja, de der lange navne med et kort ja, ja. profilbillede ja. og sådan noget, det er, det er lidt ynkeligt. Men, ja. men igen, det, er, det skal folk bare De vokser fra det, tror jeg. Det er en det periode nogen vokser ikke fra det, og mega synd, hvis de ikke vokser fra det, men tit er der nogen, de vender deres liv fuldstændig, og så kan de godt selv se det i fremtiden. Ja. Men det har jeg ikke. også nogle gange oplevet, hvis jeg nogle gange er netop gået konstruktivt til det, og gået i en fornuftig dialog med nogle af dem, mm. så nogle gange på bare to beskeder, så er jeg omvendt nogen der, hvor jeg troede i starten var de en hater, så prøvede jeg bare lige at forklare dem lidt og skrive lidt med dem, og så lige pludselig så er de bare helt øh, omvendt. Så igen, det er måske bare lige, hvis der er en, der har en dårlig dag, og så fyld lige en kommentar sted. Og jeg tror, også, der tror jeg nærmest aldrig nogensinde, hvis nogen af dem, der skrev de her ting øh, på de sociale medier, der mødt dig i virkeligheden, mm. jeg tror aldrig, at der er nogen, der vil komme og sige det i virkeligheden Nej. til dig. Det er jo fordi, man sidder beskyttet bag computerskærmen. Men det er jo også fordi, de, de kan jo godt lide dig i et eller andet sted, men, men de prøver jo at få en reaktion ud fra dig. Hmm. Uh, og så når de får den reaktion, så er det jo egentlig den måde, de prøver at få den opmærksomhed for dig, det er så igennem noget hate, hmm. eller uh, måske noget uh, uberettet kritik, eller andre ting, at så tænker de, så skal jeg nok få dagen til at svare. Hmm. Så det er en eller anden, uh, et råb for opmærksomhed til ja. os, uh, folk, der gør sådan noget. Og det er jo. Jeg har jo levet af, af streaming i mange år, hmm. uh, så jeg ved jo uh, tit, uh, hvordan det fungerer med unge. Især unge ja. har jeg analyseret rimelig godt ved at sige, at Tid så dem, øh, der var tit nogen, der sad på min stream hver eneste dag mm. og skrev noget lort hver dag. Ja. Og til sidst så var jeg også bare sådan, nu bliver du nødt til at tage dig sammen, ellers så smider jeg dig ud, ja. øh, fordi nu gider jeg ikke se på det længere. Øh, og så ændrer de så også til sidst, ikke, men det er jo et råb for opmærksomhed mm. øh, fra dem. De sidder jo og bruger tid på dig hver eneste dag, det er det samme, hvis der er nogen, der vender tilbage og, og skriver noget til alle dine ting, så føler de jo absurd meget med i det, du laver mm. Yes, øh, præcis. Så, så de, kan jo, de vil jo egentlig gerne have en respons fra dig, og det ja. får de så ikke. Ja. Øhm, og, og så når du giver dem re den respons, så kan de så være, det ændrer sig. Men det er, det er ikke sådan, det burde være. Nej. Og hvis man så begynder ja. at svare de der personer, så får du også bare mm. flere, der begynder at gøre det. Fordi de så yes. er det ah, det er det, jeg skal gøre for yes. at få en reaktion. Ja, man skal passe på nogle gange, hvis, tit, hvis man selv går i dialog med det nogle gange. Eller sådan, nogle gange er det bare at put, putte put, på bålet. Mm. Så nogle gange er det bedst bare at ignorere det. Ja. Dalen, du er meget øh, åben omkring din økonomi, mm. øh, lige nu, hvad har du så i, i aktier stående, altså i værdi, yeah, jeg, mens vi tager den her optagelse? Mens vi tager den her optagelse, lad mig lige tjekke, ja. <laughs> ja. jeg har, jeg laver sådan en øh, månedsopdatering på min YouTube-kanal hver måned, så øh, da jeg lavede nu det her et par, lige først i oktober, så da jeg lavede det her for et par dage siden i hvert fald, der tror jeg, jeg havde omkring 3,3 øh, millioner i aktier. 3,3 millioner? Ja. Shit, det er alligevel en del. Og, og hvad startede du med dengang? Altså lige dengang, du begyndte at lave de første videoer, der havde du da under en million. Ja, øhm, ja, da jeg lavede den første af de her månedsopdateringer, som jeg, jeg tror, jeg var nummer 42, jeg lavede mm. her for nylig, så lidt over tre år, der havde jeg faktisk omkring ja, de der 200.000, som jeg nævnte mm. før. Fordi det var jo omkring der, jeg gik fuldtid på YouTube. Det var, ja, de der 200.000. Mm. Ja. Hvor, meget, hvor meget er det så vokset? Altså, du har jo selvfølgelig smidt flere penge ind ja, siden har... en gang. Men hvor meget har du sådan øh, tjent på øh, på din aktie? Hvad er, er profitten i det? Ja, så man kan man skal jo skille mellem sådan realiseret og urealiseret. Ja, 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 fordi men... det er jo sådan med aktier, det stiger og falder og sådan og jeg siger i hvert fald gerne at du, har ikke, du har hverken tjent eller tabt noget før du sådan har har solgt. Hmm. Øhm, men hvis du solgte alle sammen øh, i dag eller der der lavede den der opdatering, så ville det være omkring en halv million, at det sådan var steget i værdi. Okay. På ja. Så det er en, en halv million i øh, urealiseret profit, du har lige nu. Ja, det er plus minus, ja. Og så, ja. Det, det, ved, jeg, det kan også være, at jeg har solgt det aktie, og sådan, men sådan rundt regnet en, en halv million, ja. Okay. Og øh, nu har du jo set min, mine aktier. Ja. Øh, og, og det var helt bevidst, at jeg viste dig det, fordi jeg ser mig selv som, at jeg har en, en, en basisviden inden for, mm. for aktier i forhold til den gennemsnitlige dansker. Jeg er på ja. ingen måde ekspert eller dygtig til det. Og jeg vil selv sige, at min portefølje af aktier er øh, højrisiko, og det er jeg bevidst, ja. at jeg øh, ja. har valgt det. Men hvad synes du om min strategi, dem du bare så, altså uden at jeg har. Som, ja, så det. Jamen, altså, når jeg bare lige kiggede på din portefølje, så er det første, jeg tænkte på også, det var netop høj risiko. Mm. Fordi det er meget sådan, du ved, og, og tæk og, og sådan noget, det virker til, at det er at det, der sådan, er at dine interesser, og det er, at pengene bliver sat. Um, og det ser også ud til, at det går ret godt for dig, mm. men det er jo netop også høj risiko. Og, og sådan er det jo på aktiemarkedet. Hvis man gerne vil have et højt afkast, så skal man også tage, tage høj risiko så jeg synes egentlig, at når man tager udgangspunkt i det, det er i hvert fald, det passer meget godt sammen. Så tit, nogle gange kan jeg jo godt møde nogen, der siger, du ved, jeg høj risiko, og så har de bare obligationer eller sådan noget. Og det er sådan lidt, og du siger, du er høj risiko, men det er faktisk lav risiko. Så på den måde, der passer det i hvert fald godt sammen til det, du selv tænker. Og det er mm. jo et tjekmærke, kan man sige. Um altså jeg investerede jo jeg ved ikke om du så min virksomhedskonto også der ja. havde jeg investeret i ETF'er ja. en del og så min egen personlige økonomi der har jeg investeret meget i enkeltaktier og ja primært Tesla, jeg tror 90% af, af det er Tesla, mm. og det var fordi, at jeg kan huske, det var tilbage i lige, lige under corona, lige før corona, så kunne jeg se, at ø, Tesla bare var på vej op, øh, mm. og jeg kunne bare se, at det her, det bliver, Som om, jeg kunne bare se det i mit hoved, at mm. det her en dag bliver crazy meget værd, så jeg, jeg tog bare alle mine penge og begyndte at smide i Tesla, for jeg var bare sådan, det her, det ved jeg, det bliver mere værd, mm. så hvorfor ikke gå ind og investere i det, når jeg tror så meget på det, så jeg var sådan, jeg var villig til at tage et sats med det, Øh, og det, jeg havde tænkt det langsigtet også ikke? Ja. og så senere hen så har jeg fået en virksomhed og så kunne jeg sige okay jeg har nogle penge i overskud af min virksomhed så hvorfor ikke smide dem i aktier også mm. øh, og så smider jeg dem bare i ETF'er for det er fordi jeg også en lidt der behøver jeg ikke have lige så høj risiko. Så jeg Nej. vurderede de der ETF'er, det var stadig nogle høje risiko ETF'er. Yes, præcis. Men, men jeg vurderede, at det var lidt mere spredt ud, end, end bare at købe ja. for eksempel Tesla. Og det er det også, at de ETF'er, du har, det er også netop sådan nogle tech ETF'er og sådan noget, så det stadigvæk mm. har Tesla og sådan noget i sig, men det er jo bare, det er jo langt højere risiko kun at have Tesla-aktier, end det er at have Tesla og 100 andre tech-selskaber eksempelvis. Så det igen, det giver, det giver god mening i forhold til de overvejelser, du har haft, så passer din investeringsvalg også til dig. Og, det kan man om det er måske meget banalt, men der er bare faktisk rigtig mange, som der investerer uden at gøre de overvejelser. Mm. Der er rigtig mange, der bare køber. Nu her i sidste uge, der var det SAS-aktien, der blev værdiløs. Ja. Og der er bare rigtig mange, som måske tænker, at det, det, vil jeg jo sige, det var jo en ekstrem høj risiko at sætte penge i SAS-aktier. Højere end, end, nærmest altså Tesla. Mm. Fordi der har været den her risiko for, at de har meddelt det i lang tid, at den kun blive afnoteret og blev værdiløs. Men der er nok mange, der måske har gjort det, uden at vide, hvor høj risiko det var. Så det er bare super vigtigt, inden man investerer, at man kan overveje så om det, hvor mange penge har jeg at investere for, hvor høj risiko vil jeg gerne have, hvor lang tid skal de stå der, og er jeg typen, der gerne vil investere aktivt og købe enkelte eller vil jeg hellere bare have noget passivt som ETF'er, som du også har. Så de overvejelser er, det skal man altså altid gøre, inden man begynder at investere. En ting, jeg lagde mærke til i din portefølje, mm -hmm. øhm, hvis jeg skal give noget konstruktiv feedback. er jeg så også, at du havde nogle positioner, hvor du havde det ved to aktier i øh, Spotify eller et eller andet. Altså nogle meget sådan små øh, frimærker kan man kalde det. Mm. Og, og der vil i hvert fald også bare, man skal være opmærksom på handelsomkostningerne. Så jeg vil altid sige, hvis man skal ud og købe enkelte aktier, udenlandske især, som Tesla, Nvidia, Coca-Cola eller hvad det måtte være, så bør man sætte i hvert fald mindst 5-10.000 kroner af gangen for at det ikke koster for meget i omkostninger. Nå, så kvotagen, de tager for at købe det, hvis jeg køber, eller sige, 10 gange, ja. så koster det det samme, eller ja? Det er typisk sådan, at... Jeg bruger, Nord jeg bruger Nordnet. Der mm. koster det, for at købe en udenlandsk aktie, der koster det 12 euro eller 13 dollars. Lad os bare... Det er 90 kroner, måske lad os sige 100 kroner, til et lidt hovedregning. Hvis du så køber aktier for 1000 kroner, og du skal betale 100 kroner i kotage, det er jo 10% mm. af beløbet. Det vil sige, at når du køber de aktier, så er du allerede minus 10%. Ja. Og det har jeg oplevet tit, der er nogen, der skriver til mig, at du ved, min aktie er steget og sådan noget, men, men hvorfor er jeg minus? Jamen det er fordi, du har kun købt en Tesla-aktie, så før du er i plus, så skal den jo nærmest stige 20%, fordi mm. du har betalt så meget i omkostninger. Øhm, men hvis du køber for 10.000, og det koster dig 100 kroner, så er det jo kun 1% af det, du investerer for. Så, så snart det er med 1%, så er du i nul så skal den så stige 1% mere, end du sælger, fordi du også betaler kortage, når du sælger. Så der er typisk det, der hedder en minimumskortage, øhm, hvor man betaler fx mindst 90 kroner, men ellers er det 0,1% af det, man investerer for. Mm. Og det vil så sige, at før man rammer den her minimumsats, så skal man fx med udenlandske aktier købe for omkring 50.000, før det er 0,1% af beløbet. Okay. Øhm, og så man til, betaler man den samme kvotage, altså om du køber en eller 10, altså det kan bare bedre svare sig at købe flere? Jamen, altså det er jo det der med, at hvis du køber for 5.000, mm -hmm. så udgør kvotagen 1% af det, du køber for. Hvis du køber for 50.000, så er det 0,1%. Så du er bare allerede, altså du, du, er ret, du kommer dårligt fra start, hvis du går ud og køber en aktie, og du betaler 10% for at købe den, fordi så er du minus 10%, og så skal den stige 10% før du er kommet i plus. Så ja, det er dyrere at købe et mindre antal aktier. Okay. Det afhænger okay. så af aktiens pris, om det er mm. 1 eller 5 eller 10. Øhm, fordi nogle aktier koster jo 5 kroner per aktie, og nogle koster 50.000-60.000 potentielt. Okay. Altså, så det handler også om, hvor dyr aktien er. Min strategi med det her, og hvad jeg sådan har set, og det er også det er lidt nørdet, hvis vi skal til at gå ind i det, men det er, at jeg ved store firmaer, har ekstremt svært ved at gå konkurs. Og det er det, vi snakker om med SAS der, at det er, det at er gå konkurs nu. Så sådan noget som SAS kunne jeg aldrig finde på at investere i, når, Altså SAS er blevet opkøbt. Der ja, er kommet ja, ja, ja penge men, ind. men, det, det ja, øh, ja, undskyld, at det er en opkøbt, men det er sådan... Du siger jo, at alle, og det har været, det har været lidt svært ved at regne ud, at dem, der så har SAS-aktier, at de så har tabt alle deres penge. Mm. Øh, Hvordan kan det være, hvis det bliver en opkøb, så skal de vel give noget tilbage til de der aktionærer, og de skal blive købt ud? Det er et godt spørgsmål. Mm. Jeg har ikke selv øh, haft undersøgt den her situation til bunds, mm. men det, som jeg har kunnet læse i hvert fald, det er, at de nye aktionærer, der er kommet ind, de har ligesom skulle... Altså, SAS-aktien var ejet. Det er cirka halvdelen af SAS-aktierne, de var på børsen. Og omkring den anden halvdel, det var jo øh, den danske stat og så videre, og nogle andre firmaer, som der ejede den. Men de nye investorer, der kom ind, ind de har smidt så mange penge, og jeg, jeg ved ikke, om det er offentligt, eller jeg ved ikke, hvor mange penge der de har investeret, mm -hmm. men det har i hvert fald været så stort et beløb, at de har nok overtaget i hvert fald langt størstedelen af alle aktierne, og så har de jo åbenbart kunne sådan og sige, at de eksisterende aktionærer, de skal de skal annulleres, det er jo fordi mm. aktien bliver annulleret, okay. og så bliver den afnoteret. Jeg kender ikke de specifikke sådan, uh, jura eller reglerne om, hvorfor man kan gøre det, for det er helt korrekt, mm. så tit hvis der er nogen, der køber et selskab af børsen, så dem der har aktierne, de vil jo også blive betalt et eller andet per, per aktie. Ja, men fordi det er dengang Tesla de blev smidt, øh, eller ikke Tesla, Twitter. Twitter ja, ja, ja. Øh, Elon Musk ja, øh, men, men, men dengang Twitter det blev opkøbt, og Elon Musk han privatiserede det, der, der fik folk der penge tilbage øh, for deres aktier. Ja. Og det har jo nok mm. været noget med, øhm, kan man sige? Jeg tror, jeg tror det må være noget med selve øh, hvor mange, altså hvordan selskabet ser ud og hvordan ejerandelen er fordelt på forhånd, mm. og så hvor mange penge den, dem der overkøber det ligesom øh, kommer med Men Jeg kender faktisk ikke lige detaljerne med nej. SAS. Jeg, jeg har ikke jeg har ikke selv spekuleret i, i SAS aktier eller inde i, i det. Du havde ikke selv nogle uh, SAS aktier? Nej, nej, fordi nej. tilbage til vores i starten altså for mig at spille på SAS det, det, det ser jeg som spekulation. Altså, det, det vil jeg ikke kategorisere som, mm. som en investering, um, så det er ikke noget, jeg selv har, har gået ind i. Nej, og det er også min strategi. Jeg har sådan lidt de store virksomheder. Hvad er sandsynlig for, at Tesla går konkurs? Apple, uh, Nvidia og sådan nogle, jeg har haft. Uh, hvad er sandsynligheden for, at sådan et kæmpe firma går konkurs? Den er ikke særlig stor, så chancen for, at du mister alle dine penge, er ekstremt lav på de aktier, det er i hvert fald sådan jeg ser det, at, at jo højere, jo mere monopol en virksomhed har, mm. og jo bedre placeret de er, jo større sandsynlighed er der også for, at jeg tjener penge på det her, ja. og at de kommer til at thrive også med konkurrence, ikke? at du satser lidt mere på de små aktier. Jo, det er helt sikkert, jo, jo nyere et selskab er, jo mindre det er, også tilbage til, altså man laver tit mange investeringer i starten, mm. så før, man kan sige, at der er mange ting, der ligesom afgør, hvad sandsynligheden for konkurs er der er selvfølgelig, hvor mange omkostninger har virksomheden, hvor, hvor store konkurrencefordel har de, hvor store er barriererne for, at der kan komme andre konkurrenter ind, hvor mange penge har de stående i banken. Mm. Og helt enig et selskab som Tesla, de har jo over 20 milliarder dollars stående i, i banken. Altså, og de har en, en, god forretning, de genererer overskud hver måned, så ja, sandsynligheden for sådan en selskab, hvor en kurs, den er, den er, den er meget lav. Men hvis nu Tesla, var, eller hvis man kigger på en anden bilfabrikant, vi har mm. snakket om du ved, de her gamle giganter, mm. dinosaurerne inden for, for, bilbranchen, jamen der kan jo godt være, altså hvis en, selvom du ved, det er også helt vildt, hvor meget for eksempel Volkswagen og sådan noget har i gæld. Altså mm. Tesla har jo nærmest nul gæld, hvor nogle af, af Volkswagen, det er jo nogle gange, altså det er over 100 milliarder eller sådan noget, altså det er jo voldsomt Ej, stor faktisk, gæld, ikke? der er nogle af de her selskaber, der har, mm. hvor de jo Ja. også General Motors og sådan noget i USA er jo gået konkurs flere gange og kun overlevet, fordi staten er gået ind og støttet dem. Så der er jo der er mange faktorer. Man kan ikke bare sige, hvad jeg siger, fordi et selskab er stort mål på markedsværdi, så kan det stadigvæk godt gå konkurs. Hvis der lige pludselig kommer en som Tesla for eksempel, og disrupter en branche, jamen så, kan, så kan et stort selskab som, som, Ford eller Toyota eller Volkswagen, Volkswagen godt risikere at gå, gå konkurs, hvis de bare har en forretning, der begynder at generere underskud, og deres skæld vokser, og de ikke rigtig kan omstille sig til den nye virkelighed. Det har man jo også set med sådan noget som altså Nokia, før mm. smartphones kom. Ikke? Ja, de, var, de, var, de var ved at gå konkurs, man blev reddet af Microsoft, ved jeg, og så var der nogen fra Nokia, der købte tilbage mm. fra Microsoft igen, og nu de så begyndt at lave... Øh, Kommunikation at de begyndt at fokusere på. Ja, det er heller ikke. Fordi nok, jeg ved ikke om om de gik konkurs, det tror jeg heller ikke, at de gjorde. Men, men det, der egentlig også bare er sjovt, det er at kigge på, hvis du kigger på, hvad er de 10 største selskaber i verden i dag? Mm. Mange af dem er faktisk ret nye. Altså øh, både Google og Tesla og øh, hvad der ellers ligger Nvidia og sådan noget. Mm. Jamen. Altså, så går du 20 år tilbage i tiden. Nogle af dem eksisterede jo slet ikke. Nej. Så, og, og det er også, jeg lige har haft en, en dialog med nogle af mine kursister her for nylig, du ved, hvad er de største selskaber i 2030? Der er mange, der tror, at det er jo sådan lidt af de samme selskaber, som der er de største i verden i dag. Mm. Men jeg tror også, der kommer sikkert til at være selskaber, du ved, der måske ikke engang er blevet skabt endnu. Fordi det er også bare, du ved, vi ser de her skiftet så er det AI og sådan noget, der, du ved, verden ændrer sig bare, der bliver nye brancher, der, der dominerer. Ja. Ja, noget jeg synes er spændende, øh, jeg tænker, du er familiær med Michael J. Burry, øh, ja. også hvis man har set The Big Short. Ja, The Big Short øh, yeah. Det er nok nemmere for folk at forholde sig til, hvis man har set den film. har jeg jo fuldt en del, også med <laughs> hans predictions og sådan noget. Og <laughs> ja, det, han har mange forudsigelser. Ja, og, og, og men han forudsagde jo dengang øh, med, med boligmarkedet, de der A plus... Øh, ja, øh, øh, de der kreditvurderinger ja, på boligmarkedet. Ja, lige præcis. Ja. At øh, han bidder ligesom imod det, og mm. var med til at skabe den finanskrise, der var, ikke? Øh, han siger jo nu her, han har jo solgt alt muligt ud af bettet, jeg ved ikke, et kæmpe øh, beløb imod... Øh, ja, at øh, markedet ligesom crasher. Ja, markedet er ja. crasher, ikke? Øh, og det har været sådan lidt for mig, og sådan, det har for mig til at tænke med mine investeringer, hvis en mand som ham, som rimelig intelligent og har rimelig meget styr på det, han laver, kan, altså kan mm. man forestille sig, ikke? at han forudsiger det, der arbejder så meget mod markedet, og regner med, at det krakalerer. Jeg har også set, at Warren Buffett har solgt rigtig meget ud af hans mm. portefølje lige nu. Hvad tror du, der kommer til at ske i forhold til det med markedet? Jeg er, jeg, jeg er langsigtet. Jeg bliver mm. i markedet. Jeg har på nuværende tidspunkt aldrig, du ved, solgt ud for at vente. Mm. Fordi det, man igen bare kigger på, hvis man kigger på ligesom historien og kigger på, hvad der er sket, jamen så er det bedste, hvis man er langsigtet, har mange tid, øh, lang tid til at have sin investering i, jamen så er det egentlig bare at holde sig i markedet, så ved jeg godt, det er, jo, det er jo spændende at lave forudsigelser, og man kan læse om det på, på X og Twitter og alt sådan noget. Øhm, men jeg så også et opslag en gang, hvor man kiggede på øh, sådan altså alle øh, af hans forudsigelser. Og det sjove var, at altså, han har jo netop været ekstremt sikkert dygtig og heldig at ramme der med finanskrisen, hvor han tjener voldsomt mange penge, men han har også lavet mange forudsigelser, der ikke har holdt stik. Mm. Altså jeg så sådan en graf, hvor han viste, ved, alle de gange han sagde, at markedet ville falde, og der var selvfølgelig finanskrisen, hvor det virkelig øh, holdt stik, men der har også været virkelig mange gange, hvor han har sat sig på, at det ville falde, hvor det så ikke faldt. Mm. Og typisk, når man kigger på det, der er bare sådan noget med at ved der er sådan en ordsprog, der hedder, du ved, at hver gang, at aktiemarkedet falder tre gange, så er det sådan blevet forudsagt, at det vil falde sådan 20 gange. Eller så er det, altså, så, så analytikerne, der vil altid være nogen, der siger, at markederne kommer til at falde. Og man ved også, at markederne kommer til at falde, men du ved, i starten af året her i 2023, der sagde alle, du ved, at der kommer en recession, der kommer en recession, mm. der kommer en recession. Der sådan bare, alle var sådan, ved, det er den mærkeligste recession, altså økonomiske tilbagegang, der har været, fordi alle ved, at den kommer den er ikke kommet endnu. Og nu snakker sådan mm. folk, at der kommer nok ikke en recession alligevel. Og sådan. Men så, så, jeg spekulerer ikke i, om markedet det kommer til at falde næste år Nej. eller næste år igen. I 2022 var jo et sindssygt dårligt aktieår. Der faldt verdens aktier næsten 20 procent. Jeg blev i markedet hele tiden. Min portefølje faldt voldsomt meget, altså næsten med halvanden million. Faldt den i, i kroner og øre, øh, omkring 40 procent, fordi jeg er høj risiko. Ja, det var lige omkring nytår, ikke? Ja, altså, ja. men nem, altså, ja, sådan, altså for hele året og, og omkring nytår var også rigtig øh, slemt. Men øh, nu min portefølje i år tror jeg, jeg med 1, million, den med 1,3 millioner. Så næsten har den genvundet alt det, den tabte sidste år. Mm. Og selvfølgelig, det havde været super godt, hvis jeg i starten af 2020 havde solgt alt, og så bare købt den igen i starten af 2023. Men det tror jeg ikke på, at jeg kan. Også fordi mm. det kan godt være, at jeg kan være dygtig og jeg kan lære alt muligt. Men investering handler bare også rigtig meget om følelser og psykologi. Så og en ting så er jeg tålmodighed. Så en ja, en ja. ting er, at du, du tænker, at du oh, jeg kan sagtens bare du ved, sidde på sidelinjen og, og vente på at købe på det rigtige tidspunkt. Og sådan. Noget. Men jeg tror, at det er noget helt andet, hvis man først sidder på sidelinjen. End, og, og man kan altid være bagklog. Jeg, jeg har sådan en regel med mig selv, at øh, når jeg investerer, så kigger jeg på... Jeg investerer aldrig, når markedet har fået sådan en, en kæmpe effekt opad. At der gider jeg ikke investere. Det har jeg kommet til at gøre før. Mm. Øh, så hvis det falder utrolig meget, så jeg kan se, mine falde meget, så investerer jeg, når det er low igen. Ja. Øh, fordi så ved jeg, at det stiger, så kan jeg hente noget profit på det, og blive ved med at investere. Det tror jeg, de fleste, de gør. Øh. Ja, altså jeg, jeg investerer selv bare fast hver måned. Ja. En gang i måneden. Det er faktisk det første, jeg gør hver måned. Sådan, mange forbinder... Slutningen af måneden, eller den første dag i måneden, med sådan en lønningsdag, mm. jeg forbinder det med opsparingsdag, investeringsdag. Sådan okay. det er det, jeg glæder mig til. Jeg får løn, men med det samme, jeg, eller får udbetalt løn fra en virksomhed og sådan noget, men det samme, jeg får penge, så investerer jeg dem. Og det gør jeg uanset, hvad der sker med markedet. Jeg kigger aldrig på, er det steget, er det faldet? Jeg køber mm. bare. Jeg tror, at en af grundene til, øh, jeg vil også gerne lige snakke noget mere om det der med månedsopsparing og investeringer, men mm. noget, jeg gerne lige vil ind på, det er, øh, at grunden til, at jeg tror de ledende teorier, også med Michael J. Burry, han siger lige nu, det er, at den amerikanske regering, at de printer rigtig mange penge lige nu for at battle den inflation, der, der ligesom er. Ikke? Øhm, ja, der, der, man kan sige, det er jo faktisk måske det, der skaber inflationen ja ja, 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 det, det er også det, jeg mener. At, at de ligesom har printet rigtig meget, så der ja. skabt den her inflation, at de har printet for mange penge. ikke mm. øhm, og, og der ligesom, vi kan ikke blive ved med at printe penge, og vi kan ikke blive ved med at køre på den her måde. Nej. Og så er det også der, at det filosofiske spørgsmål, der kommer ind, penge er jo egentlig kun noget værd, fordi vi mm. siger det er noget værd. Præcis. Det det. Øh, og, og det synes jeg er jo interessant, at lige pludselig så må det jo høre op det her. Altså at det er det, det, den ledende teori er, fra, fra sådan nogen som Michael J. Burry, at, at, at det kan ikke blive ved med at stige, det kan ikke blive ved med at gå, som det gør lige nu, at det er alt for uhørt højt, at lige pludselig så har vi printet for mange penge, og så krakalerer det. Mm. Altså så går det op for folk, at, at måske hvis, hvis alle i morgen går ud og siger, penge er ikke noget værd, Mm. Og alle anser som penge ikke er noget værd, så kommer der en gigainflation. Mm. Og så hvis alle går og siger det, så kan penge jo lige pludselig fra den ene dag til den anden ikke være noget værd, jo. Ja, men jeg har det sådan, jeg plejer gerne at opdele ting i, hvad kan jeg styre og kontrollere, og hvad kan jeg ikke styre og kontrollere. Mm. Jeg kan ikke styre, hvad inflationen er, jeg kan ikke styre, hvornår der kommer et krak på markedet, jeg kan ikke styre, hvad det Paul går ud og siger, eller hvilke forudsigelser, der kommer. Så jeg har det sådan personligt. Min strategi, meget kort, det er, jeg har altid penge stående kontant. Så jeg investerer ikke alle mine penge i aktiemarkedet. Jeg har altid mm. penge stående kontant, sådan så netop, hvis du ved, der, der, sker et eller andet, eller der er en, der kører ind i en bil, eller vaskemaskinen går i stykker, så kan jeg have penge stående. Og samtidig så sørger jeg for, at når jeg investerer, så har jeg investeret bredt. Jeg har aktier fra hele verden af. Mm. Så ligesom, hvis mine aktier skulle blive værdiløse, så skulle du ved, alle verdens aktier krakkelere gå konkurs. Og jeg køber ind hver eneste måned. Så på den måde, selv hvis markedet altså falder 20%, eller hvis der kommer høj inflation, så har jeg stadigvæk, jeg vil stadigvæk få, få udbetalt, jeg vil stadigvæk tjene penge, jeg vil stadigvæk have min opsparing osv. Det kan godt være, at min, min aktie falder, men det er jo ikke nogle penge, jeg står og skal bruge inden for et år, eller to år, eller tre år. Det er nogle penge, jeg skal bruge forhåbentlig om, om mange år. Så, så forudsigelser om, hvornår markedet krakulerer og sådan noget, det, det, er, det er ikke den, den rigtige at, at snakke om. Jeg, er, jeg er meget langsigtet. Tror du, at vi bliver ved med at leve i sådan et, et system, hvor penge de dominerer så meget? Tror du, hvis vi snakker 2050, at, at det stadig er, som det er i, i dag? Eller hvor meget tror du, der kommer til at ske? Fordi verden forandrer mm. sig hurtigere end nogensinde før lige nu. Yeah. Og jeg tror, det begynder at gå op for folk <coughs> igen det der. Du skriver endda på din egen profil, at du vil ud af hamstjul. Og, og mm. det er der en ja. stor bevægelse nu ja. uh, med folk, at det går op for, hvad, hvad giver egentlig værdi for dem ja. i deres liv. Så kapitalismen begynder lidt at få et problem nu ja. uh, i forhold til folks mindset. Ja. Uh, så det er et spørgsmål om, om det kan blive ved med at fortsætte der. Fordi hvis alle de ikke spanderer og ikke bruger penge, og alle sparer op og investerer i aktier. Eller Uh, som sagt, der bliver printet for mange penge, og så kan mm. der jo ske et eller andet på et tidspunkt. Og jeg tror bare, at det her, det kan ikke blive ved med det her, den udvikling, mm. der er lige nu. Uh, men samtidig vil jeg også gerne investere, fordi hvis jeg så tager fejl af min teori, ja, ja. så står jeg der fuck <laughs> ikke, yes. uh, og så Precis. ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg, jeg, jeg er sådan lidt, what to do lige nu? Hvad, hvad er det smarteste, at investere jeg har set, ifølge, jeg, jeg tager 100% fejl, jeg aner det ikke, det er min egen lille amatøranalyse jeg har lavet, mm at mursten ja. øh, og hus er i hvert fald en god, sikker investering, fordi penge, hvis de bliver værdiløse en dag, et hus vil sgu aldrig blive værdiløst. Man skal altid have et sted at bo. Præcis. Hmm. Så derfor ser jeg det som en, en sikker investering. Jeg kan også se, at der er mange, der investerer i guld også nu, ja, og, ja. og, jeg ved ikke, om der er mange, der investerer i olie også og sådan noget. Men det, altså det, du kommer lidt ind på, det er også, altså det er jo vigtigt at sprede sin risiko, ikke bare inden for aktier. Altså det kan godt være, det er gode ting at købe en ETF for eksempel, og have mange forskellige aktier, men det er også, altså det er jo endnu bedre, eller i hvert fald endnu lavere risiko, hvis du også både har aktier, og du har ejendom, og mm. du har guld eller edelmetaller, og du har måske alternative investeringer. Altså ved at være spredt ud, så er du også endnu bedre stillet på, uanset hvad der sker, jamen så kan det godt være, at der måske er mere fokus på boligmarkedet, så stiger den kolonne kasse mere, så går aktiemarkedet ikke så godt. Så, så super fint altså at spredes ud også på, på andre aktiver end aktier også. Du har læst, øh, det ved jeg, du har. Du har læst Rich Dad Poor Dad. Jeg har læst det på gang, ja. ja. Og øh, det han siger, jeg har faktisk ikke læst den selv. Jeg har læst en masse quotes, og min kæreste har mm. også læst den. Øh, så hun har fortalt mig en del ting derfra. Jeg har også læst ja. nogle små ting derfra. Jeg har også set nogle podcasts med ham. Ja. Øh, og det han siger, at ens hus er en liability, mm. og ikke et asset. Mm. Og når man ser det, så tror jeg, han snakker ud fra amerikanske øjne. Øh, jeg ser helt bestemt øh, mit hus som et, et asset fordi at jeg bor her, det er et nyt renoveret hus, der hvor vi optager lige nu, det er mit hus. Mm. Helt nyt hus, jeg købte for fire år siden, fire og et halvt år siden, og der skulle ikke renoveres noget, det var klar til at blive flyttet ind i. Jeg tog et lån, og jeg har faktisk lige fået en vurdering fra Realkredit, mm. vurderingen var ude at vurdere, fordi jeg skulle forlænge mit lån. Ja. Øh, og de vurderer, det er sådan en sikker vurdering, de kommer med, så det er sikkert yes, endnu mere... Og den vurdering, jeg fik i forhold til, hvad jeg købte for, og i forhold til, øh, hvad, hvad de vurderer det til nu, mm. så har jeg tjent på bare øh, fem år 400.000 kroner med en sikre vurdering. Mm. Så jeg ser det helt bestemt som, hold altså, jeg har tjent penge på det her, mm. øh, og jeg betaler til mig selv hver måned, i og med, at jeg betaler til mit lån. Ja. Så er det selvfølgelig ejendomsskat og, og, og nogle andre småting. Ja. Men ellers så ser jeg det egentlig som en rigtig god investering. Og også det, jeg har fået at vide af, af nogen, jeg snakker med her forleden, de kendte nogen i København på, jeg kan ikke huske, om det er Islands Brygge eller eller men de har købt mm. et eller andet ejendom, mm. og så solgte de nogle år efter, øh, og for et eller andet helt uhørt beløb var mm. den stene på <laughs> grund af placeringen. <laughs> ja. øh, og de regner ud sådan, at for hver nat, de har boet der, så de tjent 3600 kroner <laughs> bare på at bo der. Så jeg ser det i Danmark, der favoriserer vi rigtig meget husejere, og, mm. og for eksempel bilejere favoriserer vi ikke. Æ, ja. Så jeg ser, at i Danmark er det æ, en rimelig god investering at, at købe mursten, hvis du vælger det rigtige æ, i sted at bo. Æ, men jeg ved ikke, hvordan du ser det i forhold til hans spår, og hvad han mener ved det der? Der er jo nogle steder i Danmark, helt sikkert, hvor at ejendomspriserne er steget voldsomt meget, men det er jo typisk nu snakker du om Aalborg og uden for Aalborg, snakker mm. om København, Odense, Aarhus osv., der er boligpriserne virkelig stukket af. Men du kan også tage ned på Lolland Falster, eller ud i det helt mørke Jylland, og så kan du finde et hus, der koster det samme, som det gjorde for 20 år siden, også efter inflation, eller nogle huse, der er blevet mindre værd. Så beliggenheden er mm. voldsomt meget afgørende. Ikke så meget huset, men hvor det ligger henne, i forhold til om det kommer til at stige i værdi. Mm. I forhold til Rich Dad Poor that, så helt kort, så er det fordi hans definition på aktiver og passiver, og det er igen, hvis man snakker regnskabsprog og spørger en revisor, så vil det kigge lidt anderledes på det. Men sådan den simple, som, som, er også, som mange kan forstå, det er et aktiv, det er noget, der putter penge i lommen på dig. Et passiv, det er noget, der tager penge ud af lommen på dig. Mm. Et hus, man kan jo bo i det, det er jo en kæmpe værdi. Det er jo super dejligt at have et sted at bo, selvfølgelig. Det skal mm. vi jo alle sammen have. Men som du også siger, der er jo selvfølgelig der er jo et huslån, der er boligskatter, der kan være udgifter, hvis noget går i stykker osv. Der er jo mange øh, forsikringer forbrug, Der er mange udgifter forbundet ved at have en bolig. Der er også mange udgifter ved at bruge til leje. Men det er derfor, at han jo ser det som en liability eller som et passiv. Det er jo fordi, det er ikke noget, at der ligesom giver dig penge i lommen hver måned. Mm. Med mindre at du udlejer det, Forst, som ja. han jo også gør rigtig meget. Eller hvis du havsaker, som mm. var det, jeg gjorde i, i København. Og det her med at det så stiger i værdi, jo det er altså historisk gennemsnitligt, så stiger boligmarkedet også i værdi. Ligesom et aktiemarked også gennemsnitligt stiger i værdi. Men der er også nogle aktier der er, altså over de sidste 20 år er faldet. Ligesom der er også boliger over de sidste 20 år der er faldet eller bare har stået helt stille. Øhm, så jeg vil sige det sådan at et hus kan sagtens være en en god investering. Det ved man som regel først når man sælger det. Mm. Øhm, men øh, men det kan også godt ikke være det. Og i Danmark tror jeg, der er rigtig mange, som faktisk har deres bolig som deres eneste investering. Og det vil jeg i hvert fald synes var lidt for sårbart for mm. mig, hvis jeg alle mine penge bare stod bundet i mit hus. Fordi du ved, det kan også lige pludselig være, der er nogen, der tænker, at nu skal der anlægges en, en motorvej tæt på, eller øh, der kommer forurening i jorden, eller vindmøllepakker. Der kan ske et eller andet, der er uden for din kontrol, mm. og hvis du så har satset alt på, at din pension og fremtid det skal være din, den frivillige, du har i dit hus, så er det ikke særlig sjovt. Så, mm. så jeg synes, jeg er også selv på vej ind på, på boligmarkedet igen, øh, mm. på stadigvæk til leje nu, og jeg håber det også, øhm, altså jeg ser det også det som en del af, ligesom, af min samlede portefølje, at jeg har noget frivilligt der og sådan, men... Men det er jo ikke fordi, at jeg, jeg køber en bolig med hjertet, og jeg køber en bolig, fordi det er der, jeg kan se, at vi skal bo i fremtiden, og det er et dejligt sted at bo, Sådan, og jeg køber det ikke, fordi det skal være en investering. Men øhm, det kan det godt være, især hvis det ligger det rigtige sted. Min assets lige nu, jeg vil jo gerne igen også blive økonomisk uafhængig og leve mm. af investeringer også, lidt ligesom ja. du ved, det synes jeg også er utrolig interessant. Og øh, lige nu, der ved jeg, at jeg skal sprede min portefølje mere ud med øh, min aktier. Ikke? Mm. Øh, det er så hvad jeg gør, så har jeg mit, mit, mit hus her. Og så vil jeg rigtig gerne have en bolig mere end ja. en lejlighed i København på et tidspunkt. Ja, øh, så der sælger noget til leje? Øh, det er så der, jeg vil lave den blandet. Ja, ja. øh, fordi at øh, jeg er tit i København for at optage podcast eller lave forretning eller andre ting. Mm. Øh, og så vil jeg gerne have et sted at bo derhen, fordi jeg synes fandme, det er dyrt hver gang, jeg skal over i København og lave en podcast. Ja. Og tage færgen derhen og øh, al den kørsel. Ja. Og så hvis jeg alligevel har tre podcasts i den ja, ja. uge i København, så kan jeg lige så godt blive der. Ja. Så jeg vil ikke gerne bare have en, et eller andet sted at bo i København, men jeg er ligeglad. Det kan være et lille rum, ligesom mm. det vi sidder i lige nu. Mm. Øh, Endda mindre. Mm. Det eneste jeg vil have er bare en seng og et skrivebord, ja. og så vil jeg lege resten af lejligheden ud ja. til en person. Ja. Øh, og så ser jeg det egentlig som en, ja, det var, mm. både aktiv og passiv på samme tidspunkt. Ikke? Ja. Øh, så det ser jeg egentlig også som en god investering at, at kunne lave det. Så jeg vil gerne have en ejendom mere, ja. øh, ud over den jeg har nu og så have noget mere i, i, i aktier, ikke? men på fremtidsplan kunne jeg også rigtig godt tænke mig, og det har vi slet ikke snakke om, det er jo sådan noget som samleobjekter. Mm, For mig ja. er noget, jeg er passioneret omkring, det er biler. Ja. Gamle biler, eller også nogle biler, jeg tror, der bliver meget værre nu, hvor der kommer flere elbiler, så ja. kan man jo snakke rigtig meget om øh, de gode V8'er, og V10'er, og, mm. og, og hvad det ellers er, de bliver ikke lavt mere. Ja, nej. Øh, så jeg tror, de får en enorm værdi i fremtiden. Falder. Ja, ja. Ja, og jeg kan bare nu. Jeg er også nævne jo Stenter, og ja. øh, han ved også, at de her de biler, de stiger altså bare i værdi mm. øh, på sigt. Så jeg vil rigtig gerne have nogle investeringsbiler også bare nogle, så kan jeg vælge og smide dem på plader i i tre måneder, mm. tage dem af igen og så stiger den stadig i værdi, ikke? Hvad for en bil? Det kan være alt muligt. Det kan jo være for eksempel den c 63 s jeg har haft, ja. øh, og have en med måske den digitale skærm eller nogen nogle gamle Ferrari eller Porsche eller et eller andet, nogle, nogle ja. biler, der ikke eksisterer sådan mega mange af, ja. øh, som, som jeg ved, der kommer efterspørgsel på i fremtiden, som bare ikke bliver lavt mere. Mm. Øh, så det kan være alle mulige former for biler. Ja. Øh, der er mange, der er mange at vælge med. Det er Lamborghini Ferrari, øh, måske nogle gamle Mercedes S eller mm. øh, Porsche GT'er et eller andet. Mm. Altså det, det, det skal være nogen, der har noget, øh, nogen, der bare ikke bliver lavt mere, ja. og som jeg ved, der er på sigt ved, ved stige værdi, fordi. I 2035 mener jeg, at der, der må de ikke producere dem mere. Ja. Jeg tror allerede i nogle europæiske lande er i 2030, ikke? og ja, nogle lande har besluttet det. Så jeg ved, at sådan nogle biler der, de vil formentlig blive meget værre i fremtiden. Øh, og så vil det være, for mig er det sådan, hvis jeg kunne have et hus, når jeg en dag får et nyt hus, håber jeg. Ja. Øh, en, en, stor garage. en stor garage, hvor de bare står, ja. øh, og man kan kigge på dem, fordi det giver også noget værdi for mig, ja. det, er, det synes jeg, det er fedt, det kan og, og så jeg kan kigge på dem og sådan tænke, nå, der er nok sten 1000 kroner, i den bil eller et eller andet, og så om ja. sommeren kan jeg smide nogle kilometer på den og køre dem, måske skånsomt i dem, og så tage dem ud om sommeren øh, og have de biler der, og så har jeg både noget fornøjelse og en investering samtidig. Ja. Og det er synes, det, det sådan synes, noget, jeg gerne vil have også i fremtiden. Det synes jeg også er fedt, altså når man kan kombinere de to ting. Ja. Øhm, det er også, hvis du ser Graham Steffens video, så han jo sådan en Ford uh, GT stående men, bagved ja, sig. Præcis. Ja, Og han startede også med sådan nogle Lotus-biler og sådan noget. Og altså jeg er selv faktisk jeg er også meget stor bilentusiast, og jeg også vokset op med en far, der bare har skiftet bil hele tiden. Mm -hmm. Så jeg elsker selv biler, men... Og jeg, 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 forstår udmærket godt den der drøm, der det er også lidt en drengedrøm, eller sådan at have alle de der biler, ikke? Og så især, jo. hvis man kan gøre det til en investering også. Det skulle kun være, altså hvis jeg skulle have alle de biler der, så var det kun, øh, jeg skulle have en daily driver, mm. der er min øh, drømme daily driver lige nu, er en øh, Tesla ja, Plaid, yeah. eller en yeah. Long Range, vil også være helt fint til yeah. mine øh, kørselsbehov, ikke? Yeah. Øh, den nye der, det vil være en perfect daily driver for mig, mm. altså min Model 3 er også en rigtig, rigtig, rigtig god daily driver, yeah. jeg er slet ikke utilfreds øh, yeah. med den bil, øh, men hvis man skulle se en drømme, øh, hvis jeg nu var mange, mange millionærer, ja. så har jeg valgt sådan en som daily driver. Og så har jeg haft alle de andre biler, mm. som investeringsbiler, men også fondbiler om om sommeren, og jeg kunne ja. vælge at tage en på, på plader. Ikke? Ja. Så det de skulle også være nogen. Min daily driver vil jeg ikke tage som den stiger værdi. Mm. Det vil bare være en bil, jeg bruger ja. til daily driving. Men de andre biler, de, der skulle være noget potentiale for, at de stiger værdi, før jeg var ja. ude og, og få sådan nogen. Ja. Og det er jo også det, der er svært, altså fordi det kræver meget... Det kræver meget viden og brancheindsigt, og mm. det, er jo, det er jo så altså super, når man som Joachim eller som dig, går meget op i biler og man interesserer sig for det og følger markedet, så kan man jo godt gå ned i de der alternative investeringer. Men jeg tror også, man skal passe på med, hvis man for eksempel sidder som lytter og bare tænker, du ved, men jeg skal bare købe en, øh, en Porsche 911, fordi den kommer bare til at stige, fordi der kommer ikke til at blive lavet flere. Det er der jo mange af, for eksempel. Ja, der, der er mange af dem, og det er jo også sådan, du ved, jamen, det kan godt være, at der er nogen Porsche 911, du ved, mm. en speciel serie eller en speciel mm. nummer eller sådan noget. Men det er jo også noget viden, man kun har, hvis man virkelig følger ja. de biler. Så... Altså noget ja. der er sikkert at investere i for eksempel, tror jeg personligt, hvis mm. jeg bare skulle give et skud for hoften uden at, at sætte mig 100% ind i det, så ved jeg at en Ferrari F40 er sådan ja. en bil, der er, <laughs> er meget klassikker. ikonisk for, ja. for bilnørd også. Det er en bil, jeg regner ekstremt meget med kommer til at stige i, i værdi. Den, ja. Jeg kan slet ikke forestille mig, at den ikke kommer til at stige i værdi øh, om mm. 20 år. Mm. Så det vil være sådan en bil, der ser, hvis man har pengene til det, så er det en rimelig god investering ja. øh, at lave der. Ikke? Jeg så også den der Mr Beast video, hvor han går rundt i dyre ja, biler for nylig, biler. og det var også den allerdyreste, det var jo den første Ferrari, mm. der var lavet der, hvad var det 100 millioner dollars eller sådan noget. Ja, hvor de bare kørte i den over en broer ja, eller, ja, eller noget. Præcis, eller andet. Lige ja, præcis, præcis. Og det er jo det, altså hvis man finder de der sådan første udgaver af en eller anden serie, og en serie der er stoppet og sådan noget, så det er jo bilers pris er jo, det er jo markedet der sætter prisen, så mm. hvis udbuddet er lavt, og der ikke kommer flere og efterførselen bliver ved med at stige, jamen så vil aktiet jo også stige værdi. Har du nogle andre ting, du gerne vil investere ud over det, vi har nævnt som aktier, boliger og, og, og samleobjekter som biler og måske malerier og sådan noget? Har du noget andet, der sådan vil være en god investering, du gerne vil Ja, så altså jeg har primært pt. har jeg langt det meste i aktier, så har jeg også lidt kryptovaluta. Mm. Øhm, og og som en plan også på sigt, at jeg gerne vil sprede ud, både til, altså selvfølgelig bolig til mig selv, øhm, have noget friværdi og sådan være på boligmarkedet, Måske også noget udlejningsbolig på et tidspunkt, men det vil også være, når jeg måske, hvis jeg slår mig mere ned, så lige nu kan jeg godt lide friheden og lige at rejse og køre autocamper og sådan noget, så jeg gider ikke sådan være, være bundet af at skulle sådan have en lejlighed eller have ansatte, der skal håndtere en lejlighed. Eller sådan. Jeg kan godt lide mm. friheden, men det kunne jeg godt altså, mig også på sigt. Og så har jeg, jeg har også mange hobbyer, mm. altså under corona, der begyndte jeg at samle lidt på Pokémon kort igen, ligesom mange gjorde, mm. og så videoer, du ved, med Charizard, der var steg helt i værdi, så jeg har sådan en masse Pokémon kort liggende og sådan noget, og jeg ved ikke, jeg har aldrig været person, der går op i uger og sådan mm. noget, men... Men nogle gange kan jeg da også godt se et ur, og jeg tænker, det er da pænt, og det er jo også noget, det kan man også bruge, og sådan, det kunne måske også godt være en gang, at, at jeg kunne at gå ind i noget af det. Af det. Og ja, så det og Arne Ja, altså sådan noget, mm. du ved ikke, jeg har aldrig haft det, jeg går bare med min Apple Watch, men, men, det er også noget, jeg tænker, du ved, det, det, kunne måske være meget sjovt, fordi der er jo også ulempen ved aktier, mm. at det er jo ikke, du kan ikke bruge dem, eller sådan, altså Nej. det er jo ikke, øh, så det synes jeg, det er fedt, hvis man kan kombinere en hobby med øh, noget økonomisk også, og det kunne også være sådan noget som, som biler, altså det ville også være min drøm at have sådan et, øh, et hjemmestudie, hvor der så også holdt min øh, drømmebil bag ved mig eller sådan et eller andet. Men ved du, at det kan være, at om, øh, om, om 15 år, at vi sidder sammen igen, og så studie det er det er bare hjemme i min garage, ja. hvor der bare holder alle mulige vilde biler. Præcis, så håber jeg, du inviterer mig. <laughs> ja. ja det er jo, altså igen, man, man har jo, øh, altså man sætter kun sine egne begrænsninger, mm. altså man, man skal jo nogle gange også uh, turde drømme lidt stort. Yes, uh, love attraction. Lige præcis. Hvad, hvis du lige pludselig fik øhm, i morgen hvis du fik 500 millioner, mm. hvad har du så gjort med dit liv? Hvis du fik de 500 millioner, at du vandt de der penge på en eller anden måde mm. og fik dem, og nu havde du bare dem, hvad, hvad, hvad har du så gjort med dit liv derfra? Ja. Jeg havde nok helt sikkert brugt en lille smule af dem på at købe en sådan drømmebolig og drømmebil, og, og det for, hvis jeg fik 500 millioner, altså, så kunne man nok sagtens gøre det for altså 10 millioner eller eller andet, 15, mm. altså hvad det er i Danmark eller det er i udlandet, altså en meget lille del af de der penge. Jeg vil aldrig gå ud og bruge 100 millioner eller 200 millioner på at købe et slot, eller på nej, at nej. købe en eller anden kæmpe bil eller sådan noget, fordi jamen, så, så lige pludselig har du bare købt en masse nice to have, som måske bare kommer til at koste dig, koste dig dyrt. Så jeg vil helt sikkert bruge nogle penge på noget fornøjelse og noget, jeg ligesom har drømt om, men samtidig så tror jeg, at jeg vil starte med, altså min første prioritet, det vil være at sikre min og min families fremtid økonomisk. Mm. Så sæt måske, hvad vil det være, altså 450 millioner måske i, øh, du ved, i aktier og forskellige investeringer og, og, give, hvad man nu måtte give gaver inden for, for grænser og alt sådan noget til, til dem omkring mig. Øhm, inviterer hele min familie på en øh, rejse og pensionerer min mor og far, hvis de ikke har lyst til at arbejde og sådan noget. Mm. Du vil skabe en masse glæde for dem omkring mig. Øhm, og så bare få, få investeret størstedelen. Sådan, så du ved, hvis man har så mange penge, og man sætter dem i eksempelvis aktier, måske man også kunne sprede det ud i noget lidt andet, men du ved, bare, bare det udbytte, man får hvert år, Det vil jo være millioner af kroner. Øh, så, så det vil jeg starte med at gøre, og så... Øh, så leve måske, sikkert, min livskvalitet vil nok øge en, en smule fra, hvor jeg er nu, men jeg vil aldrig gå ud bare og spendere dem alle sammen, fordi det er jo tit det, man ser, der faktisk sker med sådan noget som Lotto millionærer, mm. at de, de fleste, de går for lidt. Altså, så bruger de alle deres penge på en eller anden dyr bolig, øh, men hvis de så bruger alle pengene på en dyr bolig, og de så lige pludselig får ejendomsskatteregninger og mm. alt muligt, du ved, de ikke kan betale, så, så det tror jeg, jeg vil gøre det ved 90% på økonomisk fornuftige investeringer, sikrer mig og min families fremtid, og så måske 10% på, på fornøjelse, rejse, lækker bolig, sådan noget, lækker bil. Jeg kan slet ikke forstå, hvis der er nogen, der vinder så mange penge i lotto, at de så kan gå for lidt efter. Jeg er bare sådan, der kom en gave ned fra, fra himlen af her, mm. hvor jeg sådan lidt, øh, jeg har også en kammerat, der er, Uh, han har, jeg vil ikke lige sige, hvem han er, uh, men han har en, uh, han han en ejerandel i en kæmpe milliardvirksomhed. Mm. Og uh, han solgte så noget af sin andel, og fik et, et godt uh, millionbeløb. Mm. Så tog han nogle af dem ind på hans konto, som mm. fundmoney, mm. og så tog han de andre, uh, og bare investerede dem. Og nu ja. lever han sådan et, et nomad life, hvor han bare, ja. han gider engang have de dyreste lejligheder, eller de dyreste ting, en engang dyreste uger, han bruger dem på oplevelser. Mm. Og så har han investeret det der, han har en stadig en kæmpe ejerandel den der milliardvirksomhed, og så ja. har han et godt rådighedsbeløb på en konto, ja. og han bruger egentlig ikke særlig mange penge ja. på alt muligt. Og sådan lever han bare hans liv og læser bøger om stoicisme. Ja, øh, ja, han er altså, mega cool. Det, altså. det kan jeg virkelig godt relatere til, fordi mm. det også, jeg føler jo, at jamen, mit liv har været sådan rimelig meget det samme over de sidste par år. Altså uanset om jeg har haft 3 millioner i aktier eller 1 million og selv hvis de 3 millioner, altså om det er 3 millioner eller 500 millioner, jo, jeg vil da nok lige, altså du vil bruge lidt af det på, på, på nogle altså, sjove ting og sådan noget, men, men, for mig, jeg har jo et liv, jeg er rigtig glad for. Det er ikke hmm. fordi, der er noget i dagligdagen, jeg går og, og, og der, der, jeg sådan tænker, du ved, jeg vil ændre helt vildt meget. Jeg vil bare gerne sikre mig, at jeg kan fortsætte med at leve det liv, jeg har. Øhm, ja, det er virkelig, det er min prioritet. Hvis nu man, lad os sige, du vil investere 450 millioner ja. i, i aktier. Ja. Jeg kan forestille mig, at sådan nogen som Warren Buffett eller andre store, de ikke bruger øh, Robinhood eller øh, Nordnet. Eller hvis man <laughs> hvis man har 450 millioner, så smider man det ikke igennem Nordnet, gør man det? Så smider man det igennem banken eller et eller andet. Ja, altså der er, man, typisk kan man nok gå ind, der er også det, der hedder private equity. Mm. Øhm, og det ved man får også til nogle flere muligheder. Og der er jo mange af de her sådan professionel også forvaltningsfirmaer og sådan noget, hvor der er krav om, at man kommer med, med, mange millioner. Og, og det er jo også typisk nogle af, man kan sige, hvis bare hvis du skal købe en aktie i Berkshire Hathaway, som er mm. Warren Buffett's. nu har han godt nok både en A- og B-aktie, men sådan den originale aktie, den koster jo også flere hundrede tusind kroner. Bare for en? Bare for en, ja. Du kan finde den på Nordnet faktisk. Nå? No. Ja, den er meget dyr. Der er også kommet en B-aktie, der er noget billigere. Mm. Øhm, men du har flere muligheder, kan man sige, og nu, jeg har ikke nogen erfaring med at skulle investere 60 træsiffrede millionbeløber, så, så jeg kan ikke sige præcis, hvordan jeg, at jeg vil gøre det i, i praksis. Øhm, det vil jeg undersøge først i hvert fald. Ja. Men, <laughs> hvad, hvad, er der ikke mulighed egentlig for, at sådan nogen som Nordnet kan gå konkurs, og jo. alle mister ens aktiepenge derinde? Nej, nej der, jo til det første, og nej til det andet heldigvis. Okay, så det, er, vi, jo, det er jo sådan med, med aktier, at... Nordnet er jo bare, og alle andre og banker, er jo egentlig bare en mellemmand, mellemkvinde, mellem kvinde, mellem person, man nu siger i dag, ikke? Men så de faciliterer jo egentlig bare handlen med aktierne. Men dine aktier, de står afhængig af, om det er danske aktier eller udenlandske aktier, så står de ligesom registreret, for eksempel her i Danmark, på det, der hedder værdipapircentralen. Så det vil sige at selv, hvis at Nordnet gik konkurs, jamen... de aktier, du har, det vil stadig være dine. De står stadigvæk et andet sted registreret Mark Tange eller i dit selskab, ikke? Mm. så står de der, og de ved, at det din. Du vil selvfølgelig skulle flytte dem et andet sted hen, fordi du kan ikke øh, du har ikke adgang til dem via værdipapircentralen. Det er ligesom Nordnet, der faciliterer det. Men du skal ikke være bekymret som aktionær for, at din platform går konkurs, fordi mm. det er kun, hvis du har kontanter stående. Det er en anden situation. Okay. Øhm, der er du kun dækket af EU's indskydergaranti op til 100.000 euro, så 750.000 danske kroner. Okay, jeg tror, jeg har 4.000, der står derinde lige nu. Og så, det er super. Ja, så... Men det er typisk, hvis, man er, hvis man har mange millioner, så mm. man dem typisk, og de står i kontanter, så spreder man typisk ud i forskellige banker, fordi du er, der er du kun dækket op til, til 750.000. Nå, så hvis du har, lad os sige, du har 10 banker, og du er alle sammen er under 750, så bliver du ja, dækket Så selv hvis de alle sammen gik konkurs, så ville det være dækket af EU's indskud og ja, det er jo smart. Ja, ja, Men når det er aktier, så, er det, så, er, det, så lige meget, om det er 750.000 eller 750 millioner, så, så har du stadigvæk aktierne, selvom børsmæleren går konkurs. Så hvis nogen af de gik konkurs i morgen, så øh, havde jeg stadig alle, og du havde øh, stadig alle dine ting i aktier derinde. Ja, ja. Okay. Jamen det, jeg har tænkt over det i lang tid. Jeg var sådan lidt, fuck, hvis jeg nu har mange penge en dag, eller et eller andet, og hvad, hvordan gør man så lige det? Og, mm. Men det er jo en helt anden univers, så det er jo ikke noget for men jeg kan jo bare godt lige at tænke de baner der. Ja, ja, så vil du nok også typisk få, øh, du ved, en porteføljeforvalter til, eller sådan, noget. Ja. Det, det, er en, det er en anden liga. Øhm, den, den, liga spiller jeg hvor, ikke i hvor, hvor, mange penge skal man have for at komme op i den der liga med en porteføljeforvalter? Øhm, jamen, altså typisk kan man sige, jeg tror det er næste skridt, for, vil jeg sige, altså hvis man er, man bliver sådan, For eksempel ved Nordnet, der bliver du private banking, når du har 2 millioner. Mm. Så får du noget en personlig rådgiver, du kan kontakte og sådan noget. Så det har du? Det har jeg faktisk ikke, fordi man skal have 2 millioner samlet, eller man skal have 2 millioner enten privat eller mm. i sin virksomhed. Okay. Man må ikke have dem sådan til sammen. Så Nej. når jeg nævner 3,3 millioner, så er det både på mit virksomhedsdepot og i uh, personligt. Okay. Um, og så jeg har både Nordnet, men jeg har også nogle investeringer i min bank. Så, mm. så jeg har ikke to millioner samlet i et miljø ved Nordnet. Endnu. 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 <laughs> øhm, og jeg ved ikke, altså selv... Altså man får, det, er også, det er jo meget sjovt, det der med, når, når man bliver private banking, og sådan, så bliver det endnu billigere at handle. Og sådan er det jo typisk, det er dyrt at være fattig. Det, mm. Man får en masse fordele, når man har mange penge. Ja, ja. Øhm, og så ved jeg ikke, i forhold til at kunne investere i nogle af de her øh, sådan private equity og nogle af de her sådan, øh, lidt eksklusive formueforvaltere, som jeg også har leveret nogle rigtig gode, øh, der findes sådan nogle fonde, der har leveret altså exceptionelle høj afkast, men hvor man ikke som privatperson bare lige kan gå ud og købe. Mange af dem har faktisk også et ind... altså mange af dem øh, kan man købe tit for, for 100.000 euro, igen 750.000 danske. Mm. Så kan man købe for eksempel. Øh, det, det, det er en, den er godt nok klaret sig rigtig dårligt, men der er for eksempel Lars Tvedes äh, Global atlas Fund. Øhm, det, det, det er for eksempel 750.000, man skulle give for at komme ind i den. Okay. Øhm, og så nogen, øh, kan det være endnu flere, måske et, et par millioner. Men når man er deroppe, altså allerede i millionklassen, så, så begynder der at åbne nogle muligheder op. Så du siger Lars Tvedes, at det, når du giver de 700, hvad du får der altså? Jamen det var jo så en... Øh, altså, nu, jeg, jeg har ikke investeret i den, Nej. Øh, det har bare været, den har været meget i, i medierne, fordi den øh, han havde meget fokus på, på Rusland, øh, mm. og russiske aktier inden krigen også øh, brød ud, øh, så den her øh, fond har jo klaret sig exceptionelt dårligt. Mm. Men det er jo ligesom hans fond, hvor han, øh, og det, nu, jeg, jeg har ikke så meget indsigt i den, det kan også være, at han har et team men, og så videre men det er jo ligesom ham og hans eventuelle team osv., der jo ligesom investerer. Så det er ligesom, at du kan... Så de har størstedelen af deres aktier i russisk... De har i hvert fald haft meget fokus på, på Rusland, og den er jo gået ned med minus 60 procent eller sådan noget. Um, ikke, altså det der, hvis, hvis, det, hvis det meget af det er Rusland, så er det overraskende, det ikke er mere, fordi at, øh, jeg kan da forestille mig, at alt der er russisk nu, det der er der ikke nogen, der rører ved. Ja, igen, jeg ved ikke præcis, hvad det, hvad de har med Jeg har bare nogle gange set, der er blevet delt nogle sammenligninger, hvor man kigger på det ved verdens aktier, der bare sådan er gået op siden mm. coronakrisen, og så den der fond, der, der er gået ned. Men, men typisk, der er nogle af de her fonde, hvor der er de her, altså man kan sige, store kendte investorer, så laver de deres egen fond, men det er jo også, det er jo dyrt for dem, at øh, du ved, de skal også købe og handle, når de får penge ind, skal de jo købe nye aktier for dem og sådan noget. Så der, der er typisk, at det sådan lidt en eksklusiv klub, hvor man så, du ved, så kan man investere med Lars Tvede, eller investere med en eller anden, øh, hmm. komme ind øh, i deres klub der. Så, så de 750 er bare et membership ind i klubben, eller hvad? Nej, det er egentlig, altså det er at købe en, en ejerandel øh, I, i den fond ja fonden. Okay. Men det er sådan lidt ligesom, du ved, at købe en Tesla-aktie, den koster øh, 300 dollars hmm. øh, plus minus. Du ved, så, så for at købe en ejerandel i i den øh, fond der, jamen så så er det mindst 750.000. Det kan man også sige. Det, det kan jo også være en sindssygt god investering, jo, fordi altså Lars Tved ved jo ikke, altså virkelig meget om investeringer. Altså når så var du heldig, det med Rusland, det kan han jo ikke vide, at det er sket jo. Så, så... Nej, nej, det er jo også, øh, det er jo, det er jo, det højt risiko. Mm. Men der er jo også netop nogle af de der øh, øh, fonde, der har der har klaret sig altså, rigtig godt, hvor de måske har leveret 20% gennemsnitligt årligt afkast. Og sådan, har, du, har du aktier i, øh, i det russiske marked? Øh, nej, der har ikke. Kinesisk? Øh, lidt, ja, ja. Lidt? Er du nu er du for, øh, hvis der potentielt øh, udbryder en 3. verdenskrig, mellem eller i hvert fald bare en krig mellem USA og Kina, nu man snakker Taiwan og den ø, der er ved at blive inviteret dernede? Øh, altså jeg tror ikke, jeg... Sådan, altså i forhold til økonomien og aktierne? Ja, i forhold til hvis nu, at øh, der, er jo, der er jo rigtig meget snak nu med, at øh, både Kina og Rusland og... Øh, de har jo sådan en jeg kan ikke huske hvad den hedder de har sådan en blog med Indien og Bra Brasilien mm, og så sådan yeah. videre de, de snakker om at droppe øh, yeah. øh, dollaren ikke? Mm. og lave deres egen ja. en valuta ja. det hedder BRICS nu ja. kan jeg huske det. Yes. og de overvejer sammen og så siger nu nu skal vi ikke lave USA det er magt her længere nu går vi sammen og, om um, valuta mm. også lande her så USA ikke har så meget magt længere ja. Øh, og jeg ved at amerikanerne at øh, der er det med Taiwan og det mener at Kina det er deres øh, og øh, de vil gerne have det tilbage øh, Taiwan og det er jo der er alle mikrochipsene de bliver fremstillet. Okay, så ja. ja og USA de har øh, stor interesse i at det ikke bliver blander og mm. de har sagt de også vil gå modstand hvis de kunne finde på det Kina og mm. Kina de er også en lidt nu og hvis der nu bryder sådan noget der ud og de er også med US dollarne som de er i gang med øh, er du så stadig øh, Altså, er, er, du, er du ikke bekymret med den kinesiske aktie der, og gå mere ind i Kina? Nej, er det korte svar. Ja. Øhm, og nu kan man sige, at jeg er heller ikke jeg har ikke sådan for eksempel enkelt aktier i Kina. Det er også lidt svært at investere i Kina på den måde. Øhm, jeg har... Jeg investerer lidt blandet. Sådan, jeg har både enkel aktier, og så har jeg den her passive ETF og så videre. Lidt ligesom du selv har også. Mm. Men meget af det, jeg har passivt, altså det er sådan det globale aktier, som egentlig bare følger den globale økonomi, øh, både i den vestlige verden, altså USA, Europa osv., og Japan også, men også øh, i den nye markeder med Kina osv. Så, mm. så når jeg investerer i det, så, så tilpasser det sig egentlig bare verdensøkonomien, kan man sige. Så lige nu der fylder USA omkring 60% i verdensøkonomien, når man måler på børsnoterede selskaber, og Kina og så videre fylder måske 5% målt på, på markedsværdien. Men det tilpasser mine investeringer så jo bare. Så jeg går ikke og er nervøs over de her sådan, ting, der sker, fordi jeg, det jeg investerer i primært, selvfølgelig vil min enkelte og Tesla og hvad jeg nu eller har, det vil selvfølgelig være, være påvirket, hvis der sker noget, andet, der, der påvirker dem. Men ellers de andre jeg har, jamen om det er USA, der klarer sig bedst, eller Kina, eller sådan, det vil ligesom tilpasse sig, som, øh, som markedet udvikler sig. Så så er det ikke noget, jeg går sådan og, og bekymrer mig om. Mm. Nej, hvis du skal give et råd øh, til ja. nogen, der har lyttet så lang tid med her i samtalen, øh, hvis de gerne. Nu er det sikkert rigtig mange, når man lytter til sådan noget her. Det ved jeg selv. Hvis jeg lytter til en så lang del med det her, mm. så sidder man efter. Jeg skal bare i gang. Mm. Jeg skal bare i gang med at investere. Jeg skal ja. bare ud og, og jeg skal bare blive rig nu, og jeg skal økonomisk uafhængig. Ja. Hvad er de bedste råd sidder nogen, der hverken har aktier eller noget som helst investeret, men de har lad os sige en 40 50000 kroner og, og have det sjovt med lige nu? Mm. Hvad, hvad er deres råd så til dem? Altså, nu siger du, man 40-50.000 kroner til at have det sjovt med. Ja, eller ja, i hvert fald til at investere. Det er noget, man, lad os sige, er samlede værdi er måske 100.000, ikke? Ja. Og så er de, de er villige til at investere en 40-50.000. Ja, for det er jo den første ting, man skal tage højde for. Det er jo netop, at man skal være villig til at øh, undvære dem i lang tid. Mm. Man skal være tålmodig, og man skal være villig til at løbe en risiko, fordi aktiemarkedet kan godt jo, altså enkelte kan, kan gå konkurs, blive afnoteret, som man har set med for eksempel sådan noget som SAS, men og verdens aktier kan jo også godt falde i værdi. Så det er ligesom den, mit første og bedste råd, det er, at man er opmærksom på, at der er altså risiko ved det, og det er ikke bare, øh, du ved, at bare hoppe ind og, på Robinhood, eller du ved, altså bare, man skal ikke bare følge en eller anden øh, tilfældigt på TikTok eller YouTube, eller bare gøre som hverken du eller jeg gør, eller sådan. man skal ligesom tilegne sig noget viden selv, altså finde ud af, du ved, hvad er min risikoprofil, hvad vil jeg gerne investere i? Hvor lang er min tidshorisont? Så, så det tror jeg, mit bedste råd er, at man ikke bare sådan... Altså jo, man kan, godt, man kan godt bare springe ud i det. Det kan også godt være et fint råd, bare komme i gang, fordi de fleste har svært ved at komme i gang. Altså det kan være meget grænseoverskridende. Men så vil jeg ikke komme i gang for alle 50.000. Så vil jeg komme i gang for 500 kroner, eller for, for 5.000. Altså en lille del af det. Er det, er det en måneopsprang, du snakker om der? Altså? Det kunne det være. Det ja. kunne også være enkeltlagt, så det er egentlig lidt underordnet, fordi det kan man, man, kan lære af de penge. Ligesom du lærte med Mercedesen der og sådan mm. noget, og, og, jeg har lært af, at jeg prøvede at, at, trade en aktie i starten. Jeg, jeg tror, jeg gjorde det for... Det var alligevel, lidt, det var omkring 10.000 eller sådan noget, jeg købte for der, som var rigtig mange penge for mig dengang som 20-årig. Men det lærte mig også bare, at du ved, jeg skal ikke sidde og trade eller handle kortsigtet. Så hvis man er ung, og man har en opsparing, jamen så, øh, at satse 50.000 på et eller andet, det, det er dyre at lære penge, hvis det er halvdelen af alle de penge, man har. Øhm, så jeg vil starte med et mindre beløb, for ligesom at, at lære aktiemarkedet, men også lære, hvordan det påvirker en, hvis mm. de lige pludselig falder, eller hvis de går konkurs, fordi det er så meget bedre at lære for 5.000 kroner, når man er 20 år, end det er at, at satse en halv million, når man er 40 år og har barn og, og bil og sådan noget. Så jo tidligere man kan få de her læringer, som kan være ved heldighed, og jo billigere man kan lave dem, jo bedre. Så jeg vil, jeg vil, komme i gang, øh, men jeg vil også samtidig, altså blive ved med at lære mere, se, øh, se og høre podcast, øh, se videoer mm. på YouTube, øh, læse bøger, bare blive klogere på, på de muligheder der er. Øh. Så er du så heldig, at de lyttede til det her? Der er ja, det er, er superheldig, fordi ja. altså det er jo, de lytter allerede mere. Der har man, der har du som se og lytter jo allerede taget skidt om du ved at jeg synes faktisk det er spændende det her, og så skal man jo bare fortsætte med det. Jeg har mm. investeret i snart ni år og jeg har levet af at snakke om det og undervise af det i snart fire år, men jeg lærer jo også stadigvæk nyt hele tiden, mm. fordi markedet, og du ved, det hele ændrer sig jo hele tiden, der kommer nye regler, markedssituationer anderledes, verden forandrer sig, så man skal også bare vide, at man, man kan ikke, der er mange, der tror jeg der sidder og tænker, at man skal time markedet, og det har du også været lidt inde på, du ved, mm. skal jeg købe nu og cracker det hele, og ja. hvad kommer forudsigelserne, og, og der vil jeg, altså, der er ikke nogen, der kan forudsige præcis, hvad der er kommer til at ske. Du er lidt mere kontinuerlig med det måske. Jeg, ja, jeg ja, er sådan lidt, ja. Altså, liv i markedet langsigtet, mm. hvis, hvis, det er, hvis man gerne vil... Altså, for mig, der er investering noget, jeg gerne vil gøre hele livet. Jeg har været i gang i 8-9 år nu. Jeg kommer også til at investere om 10 år, om 20 år, om 30 år. Det, jeg vil helt sikkert ændre min risiko undervejs, så jeg vil sikkert også begynde at trække penge ud og sådan noget. Men det vil noget, være noget, der følger mig hele livet. Så jeg ser det ikke som en hurtig vej til, du ved, at blive rig, eller tjene en million i morgen, eller sådan. Jeg ser det som noget, der vil være en, en stor rolle af, af mit liv hele livet. Ja. Fedt. Noget jeg også lige vil spørge dig om, det er øh, en fejl, du har lavet. Nogle af de fejl, mm -hmm. du har lavet. Hvilke hvad, hvad fejl har du lært mest af, øh, ja. som du kan give videre til andre? Jamen, så den situation, jeg har ikke sådan... Jeg har været lidt inde på den, men det her med, da jeg startede, jeg var 20 år gammel, og til mig så det nogle 50.000. Jeg overførte mm. selv 50.000 faktisk <laughs> til Nordnet, ja. da jeg var 20 år gammel. Og det, det gik altså Jeg satte dem i uh, Novo Nordisk, og i Apple, og top Danmark. Um, og så kort efter, der overførte jeg så 30.000 mere, og så købte jeg Tesla og Vestas og beveje Nordic faktisk. Um, så jeg startede med enkelt her, høj risiko. Men um, så efter et par måneder, så hørte jeg også et tip. På, det var meget, dengang brugte man meget Facebook, forum, det gør man også stadigvæk i dag til at diskutere aktier, men nu er der også du ved, TikTok og alt muligt andet, mm. men der, der læste jeg et eller andet med, at du ved, at danske andelskassers bank, de kom snart med et regnskab, og det var bare, det var bare aktien, så den aktie købte jeg, jeg, det var mange år, det var over 8 år siden nu, jeg kan ikke helt huske. Jeg, jeg mindes ikke, at jeg lavede særlig meget analyse selv. Mm. Jeg tror primært, at jeg bare købte den, fordi jeg havde læst, det var en god investering. Øh, og det var det også, jeg kan huske den første dag, der steg den bare rigtig meget. Og, altså jeg kiggede bare på min telefon hele tiden, og, og jeg havde tjent over 1000 kroner på en dag. Det var virkelig mange penge for mig der, du ved, sådan ud af det blå. <låder> det var, hvad jeg plejede at tjene i måneden på, at være mm. opvasker, eller, at tjene, eller hvad jeg tjener, eller hvad nu arbejder med. Men så altså to dage efter, så faldt den også bare. Og der kan jeg bare at jeg, altså, det gjorde bare virkelig sådan ondt helt ind i hjertet, at du ved, det var mine penge, jeg havde knoklet for hele min ungdom. Og lige pludselig, der havde jeg bare mistet penge, du ved, over natten. Um, så det var en kæmpe fejl af mig, at jeg et, købte noget, som jeg ikke selv havde sat mig ind i. Jeg forstod det ikke selv, jeg købte det bare på en andens anbefaling. To, jeg fulgte alt for meget med i det. Jeg kiggede, du ved, flere gange om dagen. Åh, oh, nu er den stedet, nu er den faldet, og når jeg kigger min historik nu, så, så, solgte jeg ud af tre gange, sådan, fordi jeg nok har været meget præ præget af mine følelser, du ved. Mm. Åh, nu steg den lidt, så sælger jeg lidt nu, og, og, og det var sådan en tredje fejl. Jeg betalte alt for mange omkostninger, fordi i stedet for bare at sælge på én gang, så solgte jeg ud af tre gange, øhm, og så var jeg alt for kortsigtet. Øh, ja, det, det, var tre dage, at jeg sådan købte den, og så solgte jeg efter tre dage. Og du ved, Tesla-aktierne har jeg haft i 8-9 år nu. Mm. Så det plan, mine aktier, det er nogen, der skal have langsigtet. Det er ikke nogen, der skal sælge efter tre dage. Så der var, der var mange fejl, jeg lærte der, men øh, jeg var bare så glad for, at jeg lærte dem allerede efter en måned, fordi mm. hvis jeg nu bare, det, i, i princippet er jeg jo faktisk glad for, at det gik dårligt, øhm, fordi hvis det nu var gået godt for mig, så var det jo helt sikkert bare, fordi jeg havde været heldig dengang. Jeg havde jo ikke selv gjort noget forarbejde. Nej, du lærte så, så hvis det din fejl, bare nu havde gjort, gået virkelig godt, så kan det være, at jeg tænkte, oh, jeg, jeg, jeg er bare virkelig god, jeg var mm. en ekspert, det skal jeg bare gøre igen. Og så hvis det gik godt igen, du ved, jo altså, så, så kunne det være lige pludselig, at jeg satte hele min formue, og jeg så tabte det hele. Så jeg er jo mega glad for, at jeg gik, begik de fejl så tidligt og med så relativt få penge, øh, og lærte fra dem. Det er jo derfor, man ikke altid. Der er mange, der ser, øh, at hvis man laver fejl og sådan noget, og det ikke lykkedes for en, så altså, man kæmper kæmpe mm. nederlag, og det var bare nederen og sådan noget. Man skal se det positive ved det. og mm. se jeg lærte virkelig meget ved det her. Jeg ja. har virkelig, virkelig lært meget. Det er også derfor, jeg kigger tilbage med et smil på min Mercedes. Fordi ja. det lærte mig en livsvigtig altså, ja. lektion, det der. For øh, jeg, jeg kører stadig rundt i dyre biler mm. i dag, altså en Tesla 3 Performance er ikke en billig bil, mm. men det er til gengæld og meget billig at have, og det er derfor jeg valgte den også, ja. fordi jeg vidste at øh, elpriserne, og øh, mm. på det tidspunkt var det i hvert fald, at de var øh, ekseptionelt gode, og jeg kunne køre rundt, jeg ved ikke hvor meget og mm. jeg så at det var en bil, der ikke var faldet så meget værdi, mm. og det gjorde den heller ikke den holdt værdien sindssygt <laughs> ja, godt ja. indtil ja, ja. at Tesla, de ville lige valgte at dumpe den lidt, ja. det er jeg stadig lidt to år, mm. men, men jeg forstår det godt, ja. hvorfor de gjorde det øh, fordi nu har de bare en kæmpe marked andel, og nu er de andre på røven. Så jeg forstår godt, hvorfor de har gjort det, Tesla. Men det har bare lært mig sindssygt meget. Mm. Præcis. Noget, øh, noget jeg også gerne lige vil snakke om, det er, at øh, de kommende aktiemarkeder i fremtiden, hvilke er markeder, der er gode at investere i i fremtiden ifølge dig? Mm. Yeah. Øh, altså sådan noget som tech-industrien, medicinalindustrien. Øh, jeg tænker i hvert fald noget, jeg er rigtig gerne vil investere i, som jeg ikke har undersøgt endnu, er kunstig intelligens. Mm. fordi det tror jeg, jeg går ind og overtager alt inden for mm. de næste 10 år at altså, ja. det kommer til at fylde alt, og der er jo Tesla en spiller i det jeg tror også der er nogle flere Google er jo også en spiller i det, Facebook altså de fleste virksomheder og store giganter ja. især Amputech ja. er en del af det hvad er der nogle er der nogle marker jeg ikke har set man bør investere i fordi der er noget af det der med at sige lad være med at, at man skal sælge skovlene i stedet ikke? at det mm. er der også ja. at det, det ja. er der også nogen der mener at man skal gøre så hvad ifølge i dig, hvilke marker øh, tror du de næste 10 år Ja, så uden at give økonomisk rådgivning, eller hvad man skal sige når man snakker om det her ja. hvilke markeder tror du så der er altså der er, er et marked jeg virkelig tror meget på mm. og det er det globale globale marked ja. ja altså bare hele verden det er primært det jeg sætter på jeg ved godt du ved, der er der mange der jo netop gerne vil finde du ved den næste Tesla eller den næste og sådan noget. og det, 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 er også meget fint. jeg, har selv en høj eksponering mod sådan noget som, som IT, teknologi og også, også AI gennem eksempelvis Tesla og også investeringer i, i Alphabet, mm. der har Google osv. Um, men det er jo nok også fordi, at jeg, nu for eksempel, du snakker om, at du gerne vil investere i biler. Du er meget interesseret i biler. Mm. Jeg er civiling, når jeg er meget interesseret i teknologi og data og sådan noget. Det er også det, jeg arbejder med, også kunstig intelligens. Det lavede jeg speciale projekt om øhm, for 5-6 år siden. Så, så jeg har, det er jo ligesom en verden, jeg kender, og det ser man også typisk, at folk investerer. De starter med de brancher og virksomheder, de kender. Hvis man er fodboldfan, så køber man FCK-aktier osv. Så, så jeg tror også, at, at AI og kunstig intelligens kommer til at fylde rigtig meget. Ligesom jeg tror, at selvkørende biler kommer til at blive en, en kæmpe stor økonomi og jeg tror at også noget som robotter, humanoide robotter som Tesla arbejder på og energi med sol og vind og så videre bliver bliver stort. Men det er, det er ikke fordi at jeg altså jeg jeg sidder ikke og undersøger, det ved, alle markeder alle brancher og prøver at finde det rigtige. Jeg satser egentlig primært på det mest af min portefølje på det globale aktiemarked, altså på tværs af alle sektorer. Og så har jeg så også øh, noget branchekendskab og noget, der gør, at jeg synes, det er interessant at investere i de her virksomheder. Men du kunne sidde og snakke med mig om, øh, du ved, øh, ved, industri eller guldminer eller et eller andet, som jeg måske har nul viden omkring. Og jeg kan ikke sige til dig derfor, at, du ved, at du ved, det er bare en bedre sektor at tage AI, end det er mm. at tage forsyningssektoren eller medicin eller ved, et eller andet, som jeg ikke har, har undersøgt. fordi jeg sidder ikke og prøver at undersøge hele markedet og finde den bedste muligt lidt tilbage til starten. Investering for mig skal gerne være sådan simpel og let og, og ikke noget jeg sidder og bruger morgen, dag aften, morgen på at og, og sidde og undersøge. Så jeg har selv øh, tech, øh, AI, IT som, som en overvægt i, i min egen portefølje, men, men primært sat sig egentlig bare på at den globale økonomi, verdensøkonomien vil fortsætte med at vokse som den har gjort i i mange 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 år. Altså, jeg forestiller mig, at øh, kunstig intelligens kommer til at fylde ekstremt meget. Altså, mm. det bliver jo nærmest sådan, at øh, kunstig intelligens kan lave alt, kan nærmest investere for der kan nærmest regne markede ud for det. Kan... Ja, altså, man kan jo slet ikke begribe øh, allerede nu, hvor mange ting øh, mm. kunstig intelligens kommer til at bidrage med. Og jeg tror, det, det kommer til at forstyrre rigtig mange af de etablerede virksomheder måske lidt mm. mere ældre virksomheder øh, ja. og forstyrre dem lidt i forhold til, at det kan gå ind og overtage så mange markeder, som ja. andre de har andel i og store virksomheder med. Mm. Når kunstig intelligens kommer det, en, en, en robot, der har kunstig intelligens, der kan erstatte lære medarbejdere, der kan erstatte et gentagelsesjob, ikke? Ja. hvor der er nogle virksomheder, der måske lever af at, at lave robotter, der ikke kører på kunstig intelligens, men bare er mm. hjælpemidler, hvor der lige pludselig er en robot, der kan tage så mange sektorer. Ikke? Ja. Så jeg leder lidt efter, jeg ved ikke, hvad for nogle virksomheder, der er førende inden for det her, ud over de helt store giganter. Så jeg ved ikke, om du har spottet eller investeret i nogle virksomheder nu med kunstig intelligens. Øh, jo, altså jeg har den, den primære spiller, han for kunstig intelligens, det vil sige, det er Tesla. Det er Tesla? Ja, det er det. Um... så du har ikke nogen andre, der er mindre, eller nogen, der du tror, der er opkommet inden for det område? Jeg har kun fem enkelte i min portefølje. Okay. Det er Tesla, Apple, Google, Alphabet, Um, og så er det faktisk Ørsted og Coinbase, jeg har. Okay. Um, men jeg har ikke spottet, jeg ikke, handler ikke så meget i sådan uh, og prøver at, at spotte sådan de næste sådan um, du er mest men, over i og, og indeksfonde. Um, jeg er sådan egentlig 50-50, vil mm. jeg sige. Men um, ja, jeg, jeg, er mere, jeg vil sige, jeg er mere, sådan, uh, jeg er mere til den passive side. Også de enkelte jeg har, som er sådan nogle aktive valg, det er også bare køb og behold i mm. rigtig, rigtig mange år. Men jeg tror også, når man kigger på kunstig intelligens, så er det også, når man skal finde vinderen, så skal man også huske på, at det er jo for, der er jo lige fra dem, der, der indsamler dataen, til dem, der træner systemerne, til dem, der mm. laver computerchipsene, til dem, der så gør brug af de services, altså til, øh, til Sunset, der så lige der er kørt op, der udvikler en, øh, en smoky, der udvikler en smag til deres bøger på AI og Coca-Cola, der laver smag til deres Coca-Cola baseret på AI, du ved. Så når der kommer sådan en disruption, altså påvirker det faktisk, altså lige fra dem, der ja, du ved, øh, sælger skovlen for, til, til mm. dem, der er ligesom miner guldet og så videre. Det påvirker hele værdikæden, så jeg tror egentlig, ja, det handler om at kigge på, ikke nødvendigvis, ja, bare hvem, der er altså skaber AI, men det kan lige så godt være en kæmpe god investering, dem, der bare formår at udnytte AI exceptionelt godt. Øhm, ja. Og med det, Dalen, så vil jeg sige uh, tusind tak uh, for en meget lærerfuld og lærerig samtale, vi har haft i dag. Det har været en kæmpe fornøjelse at have dig forbi studiet. Jamen selv tak, Mark. Det var ja. også en fornøjelse for min side af. Jeg håber, at, uh, at lytterne fik et, uh, et, godt råd eller to med. Nej, det er, det er jeg slet ikke i tvivl om, det gjorde. Og jeg håber, du kigger forbi en ja. anden gang. Jamen, altid.